Gilleleje Aktivitetshus summer af, ja, netop aktivitet i denne tid. Det sker på trods af coronakrisens indtog, for huset har masser af plads. Dog er der én ting, der mangler, og det er faktisk mænd. TV Nordkysten har været forbi Aktivitetshuset for at få en idé om, hvad man kan opleve som bruger af huset, og især som mand. Der er en i overskud. Er der en i overskud? Vi skal spare, du! Ja. Det er godt. Så tak, fordi vi må komme her. Kan du lige kort beskrive, hvor er det egentlig, vi står henne? Vi står i Gilleleje Aktivitetshus i Gilleleje. Og vi har faktisk valgt et sted, hvor der er lidt aktivitet, der er baggrunden. Det må man sige. Ja, der bliver spist frokost. Ja, og du er daglig leder her på stedet? Jeg er daglig leder her. Ja, vi er jo blevet lukket lidt herop, fordi I er jo et relativt nyt sted. Den tidligere, hvordan var det? Fritidshjem? Det tidligere fritidshjem, så er det cirka 4 år gammelt hus, som er blevet lavet om til et center for 60 plus førtidspensionister. Det, man er lidt op i den høje ende. Så nu er det fritidshjem for lidt ældre. Ja, faktisk. Nu, årsagen til, at vi er kommet lidt, det er også for at tale om huset. Kan du sådan kort beskrive, hvad det egentlig er, man laver her i et aktivitetshus? Jamen, det er ligesom fritidshjem, hvor der er masser af aktiviteter. Vi kan lave noget for både mænd og damer her, men vi har fokus på det sociale. Ja. Og fokus på, at man altid kan komme og få en snak her, altid komme og få en kop kaffe og et stykke friskbagt kage. Men man kan gå til engelsk, man kan gå til billiard, man kan gå til petang, man kan gå til zumba, man kan gå til salsa. Vi har rigtig mange aktiviteter. Jeg kan godt høre. Altså, vi har omkring 19-20 aktiviteter, man kan gå til. Det er jo mange for et sted. Det er mange, ja. Hvor mange medlemmer jeg har? Er 143 medlemmer. Ja. Og der er noget med, der kan være 160, ikke? Vi kan være 160. Så sidder man derhjemme. Der flere. Og hvis man nu sidder derhjemme i stuen og tænker, ved du hvad, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Så er man meget velkommen til at komme forbi. Og man behøver ikke at ringe først eller noget. Vi har åbent hver eneste dag fra klokken 9 til klokken 4:30. Så har vi et rum her, hvor vi spiller. Vores spillerum. Vi spiller bridge her, og vi spiller billiard her. Og godt med plads. Og godt med plads, ja. Det er vores mandehule. Ja. Her har vi herrefrokost inden, og... Ja. Hvad er rationen mellem mænd og kvinder, sådan, når man tænker? Der er flest kvinder, der bruger stedet. Mænd har lidt svært ved at komme ud af hullerne. Ja. Så det har vi meget fokus på. Ja, de ved, holder herrefrokost. De skal lokkes lidt mere. De skal lokkes lidt mere, og vi har et betanghold, der kun er mænd og sådan noget. Ja. De vil gerne helst være mænd sammen med mænd. Nå, så de vil ikke blande det alt for meget? Der er et eller andet der. Okay. Ja. Så er det mere til festerne. Ja. Altså de sociale arrangementer er mændene meget mere på. Men de her daglige kreative aktiviteter, der er det virkelig mange kvinder. Hvorfor tror I, det er sådan? Ja, jeg tror bare generelt, kvinder er gode til at komme ud af hullerne. Og komme ud og være sociale med hinanden. Ja. Så ved jeg ikke, om mange mænd har været meget praktiske i deres arbejdsliv. Så når først de går fra, så skal de måske også ikke til at lave sådan noget. Yeah. Altså, men det er svært at sige, hvad det er, der gør det. Okay. Så også, der er mange, som jeg hører sige, at de er alt for unge til at skulle gå her. Altså, de er gamle nok. De skal ikke sidde og lave pæt i røven. Nej. Altså. Men når de så kommer og ser centret, så finder de ud af, at det var slet ikke det handlede om. Ja. Nej, jeg gætter mig lidt til, at når de så er sammen, så har de det vel meget hyggeligt. Super. Det har de. Men I siger, at I er oppe på 140 tilmeldte, ja, og så siger jeg, at det er jo flest kvinder, så hvor mange mænd vil I tro? Er der en tredjedel, der er mænd? Ja, en tredjedel. Jeg tror, der er en tredjedel mænd. Alligevel, trods alt. Ja, alligevel. Fordi vi har altså vores billiardhold og mand, det er rent mænd. Så har vi et betonhold, der er rent mænd. Der er nogen på træværkstedet. Vi har så også bridge er der også nogen, der spiller, og rigtig mange, der spiller whist. Ja. Men lige pt. Er Rummikub og whist, det må vi ikke spille, for der sidder de og deler brikker og deler kort. Ja. Det gør man ikke i bridge, der får man leveret sine egne kort. Ja. Du har dit eget stik, du sidder med i spillet, og så bliver det lagt ind. Det vil sige, at du har ikke den samme deling, berøringsflade. Ja. Så man kan sige, at der er nogle spil, der er lettere og stadigvæk, ikke? Altså. Ja, vi spiller bridge om mandagen, og tirsdag der blander vi kortene, og så ligger de i karantæne indtil næste mandag. Så derved prøver vi at forhindre, at der skulle ske en smitte. En kort karantæne? Ja, kort karantæne. Så har vi sådan en lille bibliotek her.
Hvor brugerne de kommer og sætter de bøger op, de ikke selv læser mere, og så tager de en med hjem. Så det er simpelthen en selvprincippe, kan jeg sige. Ja, det er det. Det fungerer rigtig godt. Og så har vi en bruger, der står for det, og holder lidt orden og gør det pænt. Der er lidt kølig der lige her, er det fordi, der er gennemtræk? Der er gennemtræk. Jeg er ved at kvartere. Og her har vi... Nej. Først skulle det være en kat, og så blev det en mus. Tøj bygget til nyt, ikke? Gratis tøj. Det vil sige, at man kan komme med noget tøj, man ikke bruger længere, og så måske finde noget. Og smide ud, ikke? Og så finder man noget. Ja. Og sætte ting, hvor man også godt tænker. Og det er jo, kan man sige, sådan lidt Røde Kors og sådan lidt genbrugstanken, ikke? Jo. Er det populært? Meget populært. Meget endda? Og der er det synes jeg, det er igen, mest kvinder. Der deler tøj, eller bytter rundt, ikke? Men jeg synes egentlig, de er ret gode til, så kommer de, ej gud, der står bare mit navn på, så tager de dem med hjem, og så kommer der noget andet en anden dag, ikke? Ja. Den skøn tanke også, ja. Har vi keramik herinde? Hej. Hej. Jeg kommer altså og filmer lidt, I skal sige, hvis det er helt for meget. Ja, bare det, du hører sådan lige op i hovedet. Ja. Man kan bare lade dem op. Så skal jeg nok lade være med at... Det er vores svinerum, det her. Altså, hvor vi har rådt nogle svine med tingene, og vi har billedværksted, og vi har keramik her. Og det her er keramik. Hvor? Er det noget, I selv har valgt, eller er I blevet tvunget herind? Vi har selv valgt det. Hvad er der ved at lave her? Jeg er ved at lave en vase. Og det skal være en vase? Ja. Okay. Hvor langt er du nået? Ja, den skal jo herop, og så skal den en lille smule ud. Den skal være sådan her. Og så er der store planer for den? Ja. Og jeg bliver ikke færdig i dag. Nej, det kan jeg godt se. Hvor lang tid har du brugt på den? I dag. Nå, okay. Så det er bare en dags arbejde, sådan set? Ja. Og hvad er det? Det er ler og... Det er ler. Og mere ler. Og så lidt mere ler, ja. Vi bruger stentøjsler. Ja. Nå, det ved jeg ikke. Nå. Men vi er ikke så mange på grund af corona, så må vi helst kun være 5 herinde. Ja. Ja. Og sådan er det jo med alle steder. Så ellers har vi været op til 11 på vores hold, faktisk. Ja. Okay. 12 stykker, faktisk. Så det er ret populært. Ja. Vi snakker lige om, at mænd ikke er så meget for sådan noget her. Har I nogen mænd på holdet? Ja, torsdag har vi en enkelt. Ja, det er godt. Det er rigtigt. Der er en enkelt. Og det der ikke en vase, du vil lave, det ligner mere... Nu skal jeg passe på. Det er betonhøns. Nu skal du passe meget på. Siger det bare. Det forstår jeg. Men de er meget søde. Tak. Hvor skal de stå henne? De skal stå på en havebænk, tror jeg. Ja. Er det til gaver? Nej. Altså kun hvis det er noget, man virkelig ønsker sig, så får man det. Okay. Nu er I jo værdigt hindret, fordi vi er jo midt i en coronatid, så der er jo nogle ting, der gør man... Hvad betyder det for jer? Det har jo betydet for os, at vi faktisk har fået flere medlemmer. Har det det? Ja, det har det faktisk. Hold da. Ja. Hvordan kan det være? Det tror jeg, fordi vi valgte ikke at lukke ned i sommerferien. Der var lige lukket den periode, hvor hele Danmark var lukket ned. Men så valgte vi at sige, at vi skulle ikke lukke ned i sommerferien. Der skulle være et sted, hvor man kunne komme og snakke om det her. For der er mange ensomme. Ja. Og det har påvirket vores brugere, det her covid-19. Og det er jo også en udsat gruppe. Ja, det er det. Altså risikoen for, at man bliver hårdere ramt, er jo større, jo ældre man er. Ja. Nu har I jo også taget en masse forholdsregler og nogle sikkerheds. Ja. Og så er I vel sen af, at det er et stort område med en stor have også. Ja. Hvor mange kan der være af gangen? I huset? Ja, fordi det er vel noget med, at man skal sidde og passe på, at der ikke bliver for mange altså, sæder. I hvert rum, vi har nogle lidt mindre rum, nu det er et stort rum, der kan vi være maks 25. Nå ja. Ja. Men de andre rum, der kan vi kun være 5 ad gang. Ja, og det er jo kampen. Og det er jo ikke normalt forhold. Normalt plejer vi at være flere. Ja. Ikke? Så det er de forholdsregler, vi tager. Og så kan man bruge haven rigtig godt. Ja. Og vi bruger mange holdene, der laver vi tingene udenfor. Altså zumba og salsa har vi danset udenfor. Gymnastik har vi lavet udenfor. Så det kan man også gøre. Vælge at gøre det på den måde. Så alt, hvad vi kan udenfor, gør vi udenfor. Hvornår er man kvalificeret til at være med i klubben her? Førtidspensionist eller 60 plus. Det er det altså, når du er pensionist, ja. Det er det eneste krav. Der. Skal man så betale fast beløb, eller hvordan fungerer 450 det? 450 om året. Og det var ikke meget. Betaler man så selv noget ekstra for nogle forskellige... Ja, hvis der er nogle materialer, man ønsker sig at bruge og sådan noget, så betaler man for materialer.
og det er vel primært for folk, der bor her i byen, eller hvad? Altså kun altså kommunen. Du kan også godt komme fra Helsing eller andre steder fra i kommunen, men det er for kommunen, ikke? Ja, og du nævnte, der er mange tidligere københavnere, som kommer. Der er mange københavnere, som kommer her, hvordan som har sommerhus heroppe, og så flytter de måske hertil, eller man kan jo også bare gå her halvåret, mens man er i sommerhuset heroppe. Det er da en fremragende måde at finde det et netværk på. Det er det nemlig. Det er en god måde. Og vi har mange sommerhus, man kan flytte ind i, når man bliver ældre og været pensionist. Er det et år, man skal bo her, eller hvordan er det, man skal have haft sommerhus til et år? Eller mener noget det et år, ja, du skal have boet. Der er nogle regler i hvert fald. Der er nogle regler der, ja. Det må de slå op. Ja. Jamen tak for det, og så vil jeg jo håbe, jeg kan finde nogen, der måske vil snakke lidt om, hvordan det er at bruge her i huset. Tror du, det er muligt? Okay, det er det. Vi kan spørge lidt rundt. Du går rundt og spørger. Vi spørger. Tak skal du have. Velbekomme. Vi har sat os udenfor, det er fordi, du er en af brugerne, og så er vi så heldige, at du faktisk også er formand. Hvad hedder det, brugerråds formand? Ja, jeg er kun midlertidig, fordi vores rigtige formand er sygemeldt. Ah, så du er stedfortræder? Ja. Okay. Og jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt om, hvordan det er som bruger at opleve huset her. Hvor længe har du været med medlem, kan man sige? Fra et år efter, de startede hernede. Det er cirka 3 år siden så. En 3 års tid. Ja, 4 år, ikke? Er det ikke 5 år, vi er? Ah, det er 5 år, jeg har været her. Okay. Ja, 4 år har jeg været her så. Så det er god tid til at vurdere det. Hvad er det, der trækker for dig herned? Da jeg startede hernede, der var det, fordi jeg skulle til at gå alene derhjemme. Og min mand, han arbejder stadigvæk. Og så tænkte jeg, at jeg gider bare ikke at gå og vente hver dag. Det kan godt blive lidt. Han kommer hjem. Det kan blive lidt kedeligt, ikke? Så tænkte jeg, at jeg må finde et eller andet at tage mig til. Og så var jeg først oppe i Helsing. Det synes jeg var for stort huset. Nå, okay. Og så tog jeg herned og kiggede, og så er jeg hængt hernede siden. Og hvad var der godt ved huset her, synes du? Jeg synes, det bliver bedre og bedre, fordi folk de er så imødekommende hernede. De virker flinke. Ja, og de er sjove at være sammen med efterhånden, så man lærer dem at kende. Ikke? Altså, man skal altid lige lære folk at kende. Ja. Men jeg synes, når man så kommer til nogle ting og er med til nogle forskellige aktiviteter hernede, som der er rigtig mange af, ja. Så kommer man hurtigt ind og lærer nogen at kende. Hvad laver du af aktiviteter hernede så? Jamen, jeg springer sådan lidt rundt omkring. Du laver lidt af hver? Jeg kan godt lide at være lidt over det hele, sådan, ikke? Og prøve noget forskelligt. Var du med inden at spise frokost sammen med damerne her? Ja, der har vi lige været på tur til en tøjbutik oppe i Ramløse, Rosemin. Det har vi gjort også sidste år. Ja. Og så, da vi ikke må sådan komme ud og spise rundt omkring så meget, så blev vi enige om, at vi tager herned og spiser i stedet for nu, når vi må spise hernede. Der er jo lige lukket op for det. Nå, der har man ikke kunnet tidligere selvfølgelig, nej. Nej, der har været lukket ned ret længe, ikke? Ja. Men vi begynder at lukke op nu, ikke? Så småt. Nu snakkede vi lidt om, der var ikke så mange mænd hernede, jo. Det er svært at hive dem op. Nej, det er svært at hive dem op. De skal ikke ned til de gamle, siger de jo ikke. Altså, det er jo indtil de kommer ned. Du er jo ikke særlig gammel. Det er jo meget ældre, mange af dem, der vil komme ned. Ja, men jeg tror, det er sådan et eller andet, når de kommer ned sådan. Jeg tror, de sammenligner lidt med et plejehjem, ikke? Ja, måske. Og det er det jo absolut ikke, vel? Altså, folk er jo friske og røre i hernede, ikke? Jo, der er et ret fint spænd også i alderen, ja, synes meget, jeg. Ja, meget, ikke? Ja. Jeg hørte, der var en, der var 99, bliver snart 100. Ja, hun bliver 100 i år, ja. Og hun er godt nok frisk. Fantastisk elefant, ja. Altså en keramik, var jeg vildt at kigge på, ikke? Og vi har også haft en med i dag, der bliver 91 her lige straks, ikke? Ja. Som også er sindssygt frisk af sin alder, synes jeg, ikke? Ja. Har du fået nye venner hernede, eller hvordan oplever man det? Ja, det synes jeg, at jeg har fået nogle private venner også, ikke? Ja. Som jeg også ser. Det er dejligt. Er det noget, du stilede efter, eller var det sådan noget, der bare kom? Nej, det er bare kommet. Det er sådan helt naturlig udvikling. Ja. Der er nogen, man går bedre med end andre, ikke? Kemien er der bare, ikke? Så kommer man lige hjem til en tog kaffe, og så ser man en anden. Det er dejligt. Ja, og så håber jeg lidt, fordi der kan være, der sidder nogen og ser sådan en indslag her og prøver at overbevise sig selv om at komme, ikke? Og det kan jo godt være, at måske man lige skal have en god grund. Kan du give sådan en? Jamen altså, hvis man har en god grund, så vil jeg sige ligesom mig, at bare komme afsted, fordi altså, du gør jo ikke noget forkert ved at prøve det. Nej. Ja, altså, og da jeg kom herned, der var det simpelthen, fordi jeg ikke ville gå alene derhjemme hele dagen. Skulle du overvinde dig selv for at komme herned? Ja, det kan godt være svært at komme ind over dørtrinet den første gang, ikke? Er det sådan lidt første skoledag? Fordi man føler, alle de sådan kigger lige, ikke? Og hvad er det for en, ikke? Og, men jeg synes, Fie og Natte hernede, de tager sindssygt godt imod nye gæster. Ja, og viser dem huset, ikke? Og hvad vi har af alle de der aktiviteter, man kan lave hernede, ikke? Eller bare sidde og få en snak. Ja, det synes jeg også, jeg oplever meget, ikke? Altså meget af det er jo også bare at snakke sammen. Ja.
Og det sker måske over noget sygtøj eller noget keramik, men det er jo stadigvæk en samtale, ikke? Jo, der bliver virkelig drøftet mange ting. Ja, og så er det jo ret billigt også. Og sjove ting og børnebørn og alt muligt, ikke? Altså det hele kommer frem, ikke? Og jeg kunne forestille mig, hvis man er nylig enke for eksempel, så kunne der være en værdi i at komme. Bare fortælle om nogle ting måske. Ja, det tror jeg også. Ja. Det har vi også nogen, der har. Hende på 91, hun var meget ny enke, da hun startede med. Ja. Og hun er i hvert fald glad for at komme her. Ja, og jeg kunne også sagtens forestille mig, at hvis man sidder derhjemme, også selvom man ikke er ny enke, man måske bare mangler nogle venner, ikke? Fordi de måske også er faldet bort. Ja. Altså, så er det her en god mulighed for at finde nogen. Jeg hørte, der var også, hvis man er lidt mere til udendørs, kan man gå ud og spille lidt, var det petang, eller hvad? Ja. Ja. Det var også fantastisk. Og golf. Nej, hvad hedder det? Stigegolf. Stigegolf, ja. Det har vi også sådan noget, ikke? Det må du forklare til. Hvad er stigegolf? Ja, det er det der stativ, man har, hvor man så skal kaste med golfkugler, der sidder på en snor. Så kaster man dem hen og skærer dem fast omkring. Okay. Det ser meget nemt ud, når nogen gør det. Men det lyder en lille smule som at kaste med hestesko, du ved. Ja, er det ikke det? Jo. Bare med en snor, eller? Ja. Ja. Okay. Og det er faktisk ikke så nemt. Det har vi hygget os med i sommer. Jo. Og så har vi jo beton udendørs også. Ja, og I har jo faktisk en bane lige bag os, hvor man også kunne spille. Ja, men nu tænker jeg på beton. Altså at lave betonfigurer og sådan. Jeg tror du sagde petang. Ja. Nej, petang det har vi også. Ja. Ja, men vi har også beton udendørs. Var det nogle af dine æsser, som vi har set på, eller? Ja. Ja. Nogle af ænderne derovre. Ja. Ja, præcis. Det der med, det er brugerstyret. Ja. Hvad er det egentlig? Jamen, det er jo, at det er kun brugerne, der kommer med idéer og tanker, og alt er baseret på frivillighed, ikke? Så hvis vi ikke har nogen, der kommer med nogle idéer og aktiviteter, de gider at være tårer eller for. Der sidder ikke nogen, der trækker, du ved, ting overhovedet på en? Overhovedet ikke, nej. Nej. Hvis der kommer en med en ny idé, så prøver vi det og ser, om det er noget, at andre også gider at være med til. På ungdomsskolen herovre, der siger de godt nok, at der skal være 12 til et hold. Altså 12 personer, så har man det hold, uanset hvor fjollet det er. Det har vi ikke. Bare vi er 2 eller 3, så er det fint. Altså, hvis der er nogen, der gider at sidde og lave et eller andet specielt, og de kun er 2 eller 3, jamen, så er det også fint. Ja. Er der nogle gode forslag, der er kommet til fra brugerne af, som I har taget til jer? Engelsk er der kommet, ikke? Og der er jo også, det er vel også salsa og alt det der, det er jo også kommet, og zumba, ikke? Og okay. Ja. Det hele, det er jo for brugerne, det kommer. Ja, det er vel også den bedste måde, det kommer fra, ja. Fordi hvis det ikke er dem, behov, ja. Og så kommer der nogen, og så spørger vi, om der er nogen, der vil stå for dig at være tårholder på de hold, ikke? Nå, okay, så man skal ligesom være klar på, at man skal også være tårholder, hvis man kommer med et forslag. Ja, altså du behøver ikke absolut lige at være den, der er tårholderen, vel? Okay. Men det kan være, der er nogen andre, der gerne vil være for holdet, måske, ikke? Og hvad er det, en tårholder? Hvad kræver det? At man får det til at fungere og finder en dag, hvor det står, og man har tingene, hvis man skal bruge nogle ting, ikke? Og ja. At de ligesom sørger for, at det hele fungerer. Det lyder som et godt job for nogle af dem, der har været et stykke tid i huset, ikke? Jo. Altså, ikke, hvis man er helt ny, så er det måske lidt overvældende. Vi har også nogle ad hoc ting, ikke? Med pileflet og ligesom beton dernede, ikke? Så har vi også en i huset, der laver pileflet. Ja. Og det er også sådan nogle enkelte kurser bare under. Workshops, ja. Ja, hvor nå ja, man kan jo faktisk også bruge til at blive bedre til at, at sy eller spille petang, eller hvad man har lyst til. Og når vejret bliver bedre, så, eller tiderne bliver bedre, så har vi vores fester hernede jo. Ja, fester? Ja, vi har rigtig mange fester, som vi ikke har måttet have i år, ikke? På grund af corona. Ja, vi har også den mest lækre have, jeg tænker, den kan man, eller det er jo ikke en have, men det er jo et opholdssted her. Ja, men det er svært at arrangere en sommerfest. Du ved jo aldrig med vejret, jo. Ikke her, nej. Men, det kan være svært. Vi plejer at være til vores fester en 50-60 stykker, ikke? Ja. Og vi har holdt sommerfester, og vi har holdt oktoberfest. Ja. Med, hvad hedder det? Ja, det er sådan, musik. Den her corona, det har vel egentlig også været lidt svært for dem, der er lidt ensomme, tænker jeg, ikke? Altså. Jo, men der har de jo været meget flinke hernede også til at ligge og ringe rundt til folk. Høre, hvordan de har det. Nå, det var da en god service. Ja, vi ringede til alle. Ej, var det flot. Er det for at høre, om alt er okay? Det var, ja. Altså, alle vores brugere har siddet derhjemme og været lukket inde, og det var vigtigt for os at vide, hvordan de havde det. Om de havde behov for noget hjælp fra os, altså om vi skulle handle for dem, om vi skulle organisere en eller anden form for indkøbsaftale, eller om vi skulle komme forbi til en kop kaffe, eller hvad der ligesom var et behov for. Ja. Ja. Plus vi oprettede nogle mailgrupper også, ikke? Hvor vi sådan kunne snakke sammen.
Ja, krydset over nettet. Ja, og så over nettet og sidde og snakke sammen, ikke? Og skrive sammen og sådan noget, hvordan folk havde det, ikke? Og hvad de lavede. Og... Ja. Så strikkeklubben for eksempel, de startede hver onsdag kl. 1. Så mødes vi igen, nu skal vi strikke på hver vores matrikel, ikke? Så havde så et webkamera, så sad de og strikkede med hinanden? Det har vi ikke haft, dog, men vi havde kun en messenger, hvor vi så kunne sidde og skrive til hinanden, okay. Ikke? Og... Men det er bedre end ingenting. Ja, tage billeder og sådan noget, lægge op, ikke? Og... Ja. Og så kunne jeg kunne også forestille mig netop, når det, fordi jeg har holdt ekstra lidt åben, altså jeg har også haft kunne holde længere åben i mange andre steder, ja. På grund af forholdene. Altså, nu snakker de om, at de skal til at lukke ned igen måske og sådan noget. Altså, kommer det til at ramme huset også så? Det håber jeg virkelig ikke, altså fordi det er virkelig ikke nogen god idé, synes jeg. Nej. Altså, men det er jo en udsat målgruppe også. Det er en udsat målgruppe, ja. Det er jeg godt klar over, men, ja. Men det er jo også meget slemt at være hjemme. Ja. Altså isoleret. Ja. Det er endnu værre for mange af dem i hvert fald. Ja, det er det altså. Jeg I forhold til at tage risikoen, ikke? Jo. Ja. Jeg tror, mange af dem vil hellere tage den risiko, og så være lidt sammen med andre, ikke? Jo. End at sidde helt isoleret derhjemme. Så må vi hellere have forholdsreglerne, ja. Altså, hvor vi enten er så meget ude, som vi også gør, ja. Og vi spritter, og vi holder afstand, og vi på den måde prøver. Og derfor... hvis selvfølgelig man er syg og dårlig, bliver man væk, ikke? Men det er en interessant måde også at tænke om det på, ikke? Det her med... at når man er oppe i alder, når man måske har det her som sit eneste fællesskab, det er jo voldsomt at lige pludselig frataget for de unge mennesker og folk med arbejde, ikke? Altså vi er jo vant til at sige, okay, så har vi lidt tid med familien, ikke? Og, men hvis man ikke har noget af det... Så de unge er gode på det sociale medier, det er jo ikke alle ældre, der har den mulighed. Altså, de unge kan jo godt følge med et fællesskab, når de sidder med på webcam, ja. Og hvad det var. Ja. Altså, det de kan spille computerspil sammen. Ja, og... de er enige socialt, selvom de ikke er det. Jo. Jamen, jeg kan da kun opfordre folk til at tage imod det fine tilbud. For 400 kroner om året, det er jo næsten ingen penge i forhold til, hvad man får. 450 kroner. Okay, det skal lige med 450 kroner. Ja. Den 50'er kan være mange penge for en pensionist, jo. Jo, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men man får mange ting hernede. Trods alt får man altså lidt meget for. Ja, rigtig mange aktiviteter. Ja. Jeg siger tak for snakken i hvert fald. Ja, velbekomme. Isefjordparken ligger særdeles idyllisk i Hundested. Idyllen er dog så som så lige i øjeblikket, hvor de 29 pensionister er stillet en huslejestigning på intet mindre end 25% i udsigt. En af dem, der er gået på barrikaderne, det er Annelise Heidemann, og vi har været forbi for at få en snak og høre om, hvad det hele egentlig går ud på. Annelise, vi sidder her i din lejlighed hernede i Isefjordparken i Hundested. Har du glad for at bo, men der er i den grad jo kommet skår i glæden. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, der gør dig trist over det her? Ja, trist. Jeg vil snart sige, at det har vækket mig, fordi jeg havde, før jeg kom hertil for godt 2 år siden, havde jeg været igennem en mareridt med 3 flytninger på 1,5 år. Og jeg levede som i et limbo, fordi jeg vidste ikke, hvornår jeg kunne flytte et eller andet sted hen. Jeg kunne ikke pakke ud, og jeg vidste heller ikke, hvor jeg kom hen. Så da jeg kom hertil, følte jeg, at jeg var endt i paradis. Og så er det så, at her på et møde her i foråret i februar, får vi at vide, at huslejen skal stige med godt 25%. Bum. Ja, og så... Det er jo meget, altså. 25%, og man har ikke engang søgt midler til de Landsbyggefonden. Og man har vidst i et par år i hvert fald, at der var noget galt. Jeg bor selv på det, der hedder På Lyngen. Isefjordparken består af 3 byggekomplekser, eller hvad man skal kalde det. Og på Skovbakken havde de for et par år siden opdaget, at der var revner i murene, og at nogle murbolte, der fæstner åbenbart det yderste og det inderste af en udvendig mur. De var rustne, eller var faldet ud, eller var gået i stykker, og det havde så bevirket, at der var kommet revner. Og det vidste de for 2 år siden. Hvorfor søgte de så ikke dengang? Og netop i år har staten bevilget 30 milliarder til renovering af almennyttige boliger. Og alligevel har man ikke søgt. Nej, fordi beløbet her hos jer, det er jo faktisk en tagrenovering.
som jo virkelig river bunden ud af budgettet her. Men i alle almennyttige boligkomplekser, der bliver der sat penge af til en vedligeholdelseskonto. Ja. Der er et eller andet, der er gået galt her i det. Ja, det er der. Og det er også derfor, vi synes, at det er helt urimeligt. Det er jo ikke os, der sidder og administrerer pengene. Det er DAB-HAB. Og hvad de penge så er blevet brugt til, der skulle være brugt til renovering her, så vi ikke alle sammen ender med regningen. Hvad er de så gået til? Ja, jeg ved det ikke. Jeg vil også forstå, at der i forskellige år faktisk overhovedet ikke er blevet renoveret noget som helst. Ja, nej. Der er en, der bor her på Lyngen, der har boet her i 13 år. Og i de 13 år har der ikke været foretaget nogen som helst udvendig vedligeholdelse. Da jeg selv flyttede ind her for godt 2 år siden, det kan man også se. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt sig at gøre ved det. Men der er afskallet, der er en stolpe mellem vinduet og havedøren. Og den stolpe, det er sådan ligesom tynde krydsfilerlæg. Og den yderste krydsfilerlæg er fuldstændig afskallet eller brækket af. Og det er ikke kun her hos mig, det er også i de andre boliger her. Der er 8 i alt her på Lyngen, der har det samme. Og dengang, da jeg flyttede ind, og man tager billeder, når man flytter ind, og hvad er der galt, og hvad er der ikke galt. Og jeg påpegede det der, men fik at vide, at der var ikke penge til vedligeholdelse. Det var der ikke penge til. Og sådan er det gået, altså, ja. Rød i vinduer over på Skovbakken, og sikkert også nogle vinduer her. Og i solbænke, det er jo ikke noget, der kommer fra den ene dag til den anden. Råd kommer i træværk, når det ikke bliver vedligeholdt. Punktum. Det kan vi jo stadig sammen blive enige om. Så det må de jo have vidst i flere år. Men hvordan er det nu, så vi har givet rundt i din lejlighed? Og det er jo ikke, en kæmpestor lejlighed, du har her. Men alligevel, det er en pensionistbolig, og du betaler lidt over 7.000 plus lys og varme for 67 kvadratmeter. Er det ikke sådan, er det egentlig ikke sådan ret dyrt? Jo, jo, det er det. Men vi får da de fleste af os, får da heldigvis boligstøtte, og det hjælper selvfølgelig. Men den stiger, den rene husleje nu her på Lyngen, er 7.125. Og den, når det er fuldt implementeret, så bliver huslejen her på Lyngen 8.900. Og en almindelig folkepension, der får man udbetalt ca. 10.000. Så kan I selv regne ud. Også selvom man får boligstøtte selvfølgelig. Men alligevel, der bliver færre penge at rute med. Jamen, det er jo også en så markant huslejestigning. Det kan jo betyde, både du og andre pensionister jo bliver nødt til at flytte. Ja, det kan det godt, ja. Og det er jo også derfor, at vi prøver at råbe op. Altså, jeg skrev selv et læserbrev i den lokale avis, hvor jeg overskriften 4 elefanter og 29 pensionister. Hvordan staten i 2019 købte 4 elefanter, så de kunne få et godt otium på 11 millioner kroner. Og det synes jeg var smukt gjort. Så jeg skriver, om statens skråstreg Landsbyggefonden vil gøre det samme for 29 førstids- og folkepensionister, så også de kan få et godt otium. Alene det at skulle flytte, når man er gammel, det er et helvede, altså, kan jeg godt skrive under på. Jeg har prøvet det, inden jeg endte her, som sagt. Så ja, fordi Landsbyggefonden har jo netop i år, eller staten har netop i år givet Landsbyggefonden 30 milliarder kroner til renovering af almennyttig byggeri. Og jeg har opfordret DAB til at søge, men det har jeg heller ikke fået svar på. Og det virker jo, kan man sige, helt tosset. Halsnæs Kommune har jo givet en lånegaranti på 11,3 millioner til renovering af boligerne her. Men det er jo ikke Halsnæs Kommune, som er penge på. De garanterer bare for pengene jo. Og du fortæller, at der er en mulighed for, at man faktisk kan søge noget støtte. Har du haft fat i HAB og sparket til dem med den her mulighed? Det har vi sagt til alle møder. Altså, hvorfor man ikke søger, og hver gang så får vi det svar, at det er for sent, fordi det er så lang tid at søge midler i Landsbyggefonden.
Det kan da godt være. Men der er et andet byggeri, også et almindeligt byggeri under DAB i Lyngby. Jeg tror nok, det hedder Lystofte Huse, der i år, huhej, vilddyr, corona og alt muligt, har fået bevilget midler fra Landsbyggefonden netop til en omfattende renovering, der så vil løbe op i 90 millioner kroner. Her løber det op i 14 millioner, men det er også knap en halv million per bolig. Der er kun 29 boliger, og man har givet et rådgivningsfirma 1 million for at fortælle, at nu skal der altså udskiftes ditten og datten. Og det er også for 29 boliger, uden at have vurderet dem individuelt. Alting bliver bare skiftet ud, og der bliver sat nyt i. Og da vi på mødet spurgte, om der ikke kunne, altså en individuel vurdering, så der kun blev udskiftet det, der var nødvendigt og det, der trængte, så fik vi at vide stort set, at så kunne man ikke låne penge. Der var mødt, vi var 9 beboere, vi er 29, vi var 9 beboere til mødet. Der var mødt 7 op fra DAB-HAB, plus en fra kommunen, plus en fra rådgivningsfirmaet. Og alle rejste sig op og tog ordet og lovpriste hele renoveringen til 14 millioner. Så vi følte, at hvis vi ikke sagde ja, så derfor var, jeg ved i hvert fald, at en, der har stemt ja, stemte ja, fordi vi havde fornemmelsen af, at hvis man ikke stemte ja, så ville der overhovedet ikke blive lavet noget. Og så stod vi der med vand ned igennem loftet, så var fanden jo løs i Laksegade, fordi selvfølgelig skal tage udskiftes, når det trænger. Det er det vigtigste for en bolig, det er taget. Ja. Ja. Du er jo flyttet ind her for det var knap 2 år siden. Ja, for godt 2 år siden. Ja. Og inden du flyttede ind, der var så andre, som har boet her i mange år inden da. De har jo... I den tid, de har boet her, har de jo ikke betalt ret meget til vedligeholdelseskontoen. Har du hørt noget om, at der er nogen, der har påpeget det her tidligere, at der er blevet sat alt for lidt ind på den konto? Eller har det bare kørt derudad? Nej, det ved jeg ikke, fordi som sagt, så er vi jo alle sammen gamle, og mange har jo bare, nå ja, altså det går nok, ikke, og tænker ikke over det, og de bor også til leje, det er jo ikke deres ansvar. Det er jo så, hver gang der er et eller andet. Altså det indvendige er det jo fint, altså der er altså ikke noget at sige. Det er det udvendige, det er haltet med i den grad. Og ikke bare haltet med, det er overhovedet ikke blevet gjort. Så man kan sige et eller andet sted, så I pensionister, der bor her, I 29, der bor her, I er sådan set blevet svigtet af HAB. Ja, det kan man roligt sige, det synes jeg da. Fordi lige pludselig ender bare hele regningen hos os. Uden at de for år tilbage har tænkt sig om at tænke, nå ja, de tage, der ligger der på Lyngen, de blev sat op, jeg tror det var i 92, så vidt jeg husker, de sagde på mødet. Og så må de jo da tænke, når vi er over 2.000, nu skal vi jo til at sætte penge til side til at få nye tage, fordi de holder jo ikke evigt altså. Og råd i døre, i træværk og vinduer, det er jo også en mangelfuld vedligeholdelse. Så ja, jeg ved ikke. Ja. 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 Men man kan jo sige, at når den her huslejestigning så kommer, og den kommer jo, det er der ikke ret meget tvivl om jo, hvis ikke at man for eksempel får noget lån fra en fond af. Men når den her huslejestigning kommer, så kan du blive tvunget til at flytte, og det er der masser andre, der også kan blive. Og det bliver jo nok svært for HAB at få nye til at flytte ind, fordi de vil jo have præcis det samme problem, nemlig en meget, meget høj husleje. Så tænker du ikke, at det vil være formålstjenestligt, at HAB sørger for at få de bedst mulige lån ud af det her, sådan så at huslejen stiger jo, men den i hvert fald stiger så lidt som overhovedet muligt? Ja, det er jo også derfor, blandt andet, som jeg fortalte tidligere, det læserbrev, bare 11 millioner, altså samme beløb, staten gav for et godt otium til elefanterne dengang, at det ville jo mindske vores huslejestigning, hvis vi også kunne få sådan et beløb fra Landsbyggefonden, så, som staten har bevilget, som jeg sagde tidligere, 30 milliarder her i år, netop til renovering af almennyttige boliger. Så det håber vi da. I hele den her proces, der har været sådan, føler I egentlig, at jeres beboeres
meninger er blevet ordentligt hørt, eller er I bare sådan nærmest blevet tromlet? Vi er blevet tromlet, det vil jeg gerne skrive under på. Det var også en anden beboer, der også bor her, det var vi også enige om. Allerede da mødet startede, altså der er 9 fra af os beboere, og så er der 8 fra den anden side, så vi sagde allerede fra starten, at vi skal rigtig trynes. Og det blev jo også resultatet, fordi det var som pest eller kolera, altså hvis du ikke siger ja, så sker der ikke noget. Eller valg, pest og kolera hedder det. Ja, det er jo ikke hver dag, jeg sidder her i fjernsynet. Men så ja, vi føler os ikke hørt, kan jeg godt sige. Vi spurgte også for eksempel, der var et afdelingsmøde den 3. februar, hvor beløbet for renoveringen var omkring 10 millioner kroner. Ved mødet en måned senere, den 3. marts, var det beløb steget til omkring 14 millioner. Og da vi så på mødet spørger, hvorfor det er steget 4 millioner, hvad det så er, så kigger de 7 folk der fra HAB, DAB på hinanden, og der bliver ikke svaret noget. De ved ikke, hvad de skal svare, åbenbart. Og det har vi stadig ikke fået svar på, så det ved vi heller ikke. Har I egentlig hørt noget om hvorvidt der har været givet bud på det her, altså om det har været uden noget licitation? Nej, det ved vi heller ikke, fordi man skal jo give det, altså man skal indhente 2 tilbud, så vidt jeg ved. Og det ved vi heller ikke, om der er blevet gjort. Og det der rådgivningsfirma, det er altså dem, der har fået 1 million for de her 29 boliger. Til sammenligning, hvis du sælger en bolig, og der kommer en byggesagkyndig og skal lave en tilstandsrapport individuelt på din bolig, og den rapport, jeg har selv prøvet det, den er på en 20-25 sider, de tager mellem 6.000 og 10.000 for sådan en rapport. Her er der betalt næsten 50.000 per bolig til rådgivningsfirmaet, som DAB har brugt i mange år, eller har gode erfaringer med, som de skriver i avisen. Og de var de eneste, der kunne fortælle dem, hvad der skulle gøres, og hvad der ikke skulle gøres. Altså ja, jeg ved ikke. Men de har gode erfaringer med Torke Laursen AS åbenbart. Så ja, så det er mange penge for rådgivning med hensyn til, ja, hvad der skulle gøres, når det kun er 29 boliger, så give 1 million. Ja, det synes vi da. Ja, det lyder også voldsomt, det må man sige. Hvordan, hvad tror du, udsigterne er sådan helt reelt i de hårde briller på? Hvad tror du, der kommer til at ske nu her over det næste stykke tid? Ja, det kan jeg jo ikke vide. Altså, det kan jo da være, at man stadig kan få nogle midler fra Landsbyggefonden, hvis man lægger sig lidt i scenen. Altså, og tænker, nå ja, det er også lidt for meget for de gamle der på Lyngen og på, eller slutter på, i Isefjordparken der i Hundested. Så hvis vi kunne mindske stigningen lidt ved at søge nogle midler, ja, det kan vi da håbe på, ellers er der jo nok flere, der bliver nødt til at flytte måske. Det håber jeg ikke på mit eget vedkommende, fordi jeg flyttede ind her og troede, jeg var landet i paradis. At det er, jeg også har været underligt sted. Og en dejlig lejlighed, ikke nogen tvivl om det. Men ja, jeg håber da at blive boende til at skal bæres ud med fødderne først, som jeg siger. Ja. Hvordan, når du ser på det, føler du et sted måske, at Halsnæs Kommune ligesom kan have lidt af et medansvar i det her? Jeg tænker på, at de ligesom ikke har fulgt op og sat tommelskruerne på, så der var blevet sørget for de her penge til renovering meget tidligere? Det kan jeg ikke sige, fordi jeg ved ikke, hvordan det indbyrdes forhold er mellem kommunen og almennyttige boliger, og om det er kommunen, der skal holde øje med dem, eller om de bare skal holde øje med sig selv. Så det ved jeg ikke. Vi var lige her, kort inden vi kom ud til dig her, der var vi faktisk op på borgmester Steffen Jensens kontor i Halsnæs Kommune og snakke med ham. Og han sagde faktisk, at Halsnæs Kommune i flere år, forskellige år,
har sagt til HAB, at de skulle sørge for at skrue op for pengene til renoveringspuljen. Aha. Men altså, man også sagde, der var ikke sådan en gylden hammer, han kunne bruge til at slå dem oven i hovedet med, at de skulle gøre det. Men kommunen var faktisk opfordret til det igennem adskillige år. Nå, jamen der kan vi jo sige igen, det havner jo så igen for fødderne af HAB-DAB, at de ikke har gjort noget i alle de år. Og som beboer, så føler du dig vel egentlig også svigtet af? Ja, at jeres selskab, at de ikke tager vare på. Jeg mener, det er jo dem, der ejer det. Det er dem, der administrerer det. Så det er deres ansvar, at de tænker sig lidt om i rette tid. Og tænker, nu skal der nok laves noget der og sådan. Og det kan være, at vi skal hæve huslejen lidt, eller hvad det nu er. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, hvad det er, der sker lige nu og her. Og det er noget skidt. Og det er noget skidt, ja. Det må man sige. Og jeg håber, og jeg er glad for, at det kommer ud i en større offentlighed, at man ikke bare... Man har måske tænkt, når de 29 gamle der i Hundested, de siger sgu nok ikke så meget. Men der er så en, der har sagt noget, det er så mig. Eller altså, de finder sig bare i det, mener jeg, ikke? Ja. Det er sådan, jeg mener. Sådan er som regel de gamle, de bøjer nakken, ikke? Det gjorde man jo, da de var unge i hvert fald. Heldigvis er der en Annelise, som i hvert fald ikke bukker nakken. Ja. Nej, jeg vil kæmpe for det. Jeg vil også kæmpe for at blive boende. Ikke at jeg vil foretage mig et eller andet voldsomt, men altså... Ja, heldigvis kan jeg ikke spise så meget. Så jeg bruger ikke så mange penge på mad. Men jeg håber at blive boende, helt sikkert. Og man sagde jo i gamle dage, at den, der tier, samtykker. Ja, og der er jo ingen, der er tvivl om, at I i hvert fald ikke samtykker. Nej. Og så det, at der i Halsnæs Avis stod, at Alice Jarndorff havde sagt, da avisen spurgte ham om afstemningen, at det var... Der blev stemt ja, og så havde hun selv med versaler skrevet JA, og de havde så bare avisen citeret nøjagtigt, altså med store bogstaver, JA, ja. Ikke? Altså, vi var 9, 6 stemte for, 3 stemte imod. Jeg ved ikke, om det kan kaldes et stort ja, fordi det var halvdelen, der stemmer imod, så er dem, der stemmer, ikke? Nå, men men nu må vi se, hvad der sker. Men tak, fordi... I kommer lyttet. Velbekomme, og vi krydser fingre og håber, det trods alt går godt. Ja, det håber vi. Tak skal du have. Selv tak. Steffen Jensen, du er borgmester her i Halsnæs, og... I din kommune, helt præcist op i Hundested, der er der en række beboere, som er ved at komme i en gevaldig knibe på grund af noget renovering af deres lejeboliger. Hvad kan du fortælle sig om den historie? Ja, du har jo ret. Jeg vil ikke sige, at de er jo nok i en form for knibe i det, at deres lejeboliger vil jo stige 25%, fordi at vi har været nødt til at stille en garantistillelse for boligforeningen, så de kunne lave de udbedringer, udvendige huse. De får jo ikke engang pæne indvendige huse, som er nødvendige, og det kan jeg jo godt forstå, at de som beboere er selvfølgelig noget træt af. Især hvis man for nyligt har flyttet derind, fordi så har man lige pludselig langt færre penge til sig selv, og måske nogen har formentlig slet ikke råd til at blive boende der. Ikke? Så det kan jeg da godt forstå, at de synes er møg træls. Hvad er det sådan, at en række af de her boliger, det er jo pensionistboliger? Og vi har nogle tal her på TV Nordkysten, som går på, at i hvert fald en lejer går fra at betale lidt over 7.000 om måneden til at betale over 9.000 kroner om måneden. Det er et problem, fordi hun får kun lidt over 9.000 i pension, så der er jo ikke meget at rutte med der. Nej, og det har du ret i. Det passer jo meget godt med, at hvis du lægger 25% oven i 7, så passer det jo meget godt med de 9. Det er meget ærgerligt for hende. Jeg kender selvfølgelig ikke hendes ydelsessituation, om det er netto eller brutto. Hvis det er netto, så er hun jo selvfølgelig ude at skulle finde sig en anden bolig, hvis på den lange bane. Ikke?
Og det kan jeg faktisk godt forstå, at hun er rigtig ked af. Hvordan er den her situation egentlig opstået? Fordi Halsnæs Kommune ikke anviser, men hjælper jo i hvert fald til. De her pensionister har jo en lejekontrakt, som de afleverer, så får de nogle forskellige former for tilskud. Hvordan har Halsnæs Kommune kunne se, at der blev sat så få penge af til vedligeholdelseskontoen, så at det her problem overhovedet kan opstå? Halsnæs Kommune har jo årligt dialog med alle boligforeningerne i hele kommunen omkring alt muligt mellem himmel og jord. Noget af det, der har været på hvert år i Halsnæs Kommune, mens jeg har været med i hvert fald også sikkert tidligt, det er, at Halsnæs Kommune hele tiden siger, husk nu at sætte rigelige penge af til vedligeholdelse af bygningerne. Det kan ikke nytte noget, at I sætter huslejen så lavt i rigtig mange år, og I lige pludselig står over for en kæmpe, kæmpe huslejestigning. Og i det her tilfælde har vi jo haft møde med den konkrete boligforening, hvor at der er selvfølgelig nogle ting, at når man løfter et tag og gør nogle ting, at der kan være nogle uforudsete ting, som man ikke vidste, som kommer oven i prisen. Det har også været en del af historien, og det kan man ikke gøre noget ved. Men den anden del er også, ifølge vores økonomiudvalg og jeg, at der burde nok have været en lidt højere husleje generelt i det her sted, så man måske ikke havde set den her store stigning på det her tidspunkt. Nu kan man jo se, hvad for den leje, som vi har genskabt til, bor i en lejlighed på 67 kvadratmeter som pensionist, og har en husleje på lidt over 7.000 kroner. Det bare som pensionist, så er det jo voldsomt høj husleje at have der. Når de 25% så kommer oveni, så bliver det jo umuligt. Har man i Halsnæs Kommune nogen som helst håndtag, man kan skrue på inden for det sociale, og så hjælpe til der? Halsnæs Kommune arbejder jo efter den lovgivning, vi bliver stillet, og vi kan ikke give noget ud over den lovgivning, som kommer oppefra. Ikke? Så der er jo de ydelser, man engang kan få i forhold til, har man nogle problemer med nogle skavanker, eller er det form for en specialisering, så kan man få noget hjælp. Hvad er ens indkomstgrundlag og sådan nogle ting? Så det er jo lovgivningsreguleret 100%. Og det lever vi jo op til, men det tror jeg desværre ikke hjælper de konkrete borgere særlig meget i den her sag, fordi det er jo ikke anviste borgere fra kommunen. Det er nogen, der bor der og ser en huslejestigning, noget man måske skulle have finansieret undervejs. Så der er jo ikke så meget at gøre andet end at betale huslejen, eller også skal man ud og finde sig et billigere sted at bo. Så de her beboere, det er jo pensionistboliger, de bor i, og de så bliver presset. Det kan man godt tillade sig at sige, til at skal forlade de her pensionistboliger, så er muligheden for at få lejlighederne fyldt op med pensionister igen, den er jo nærmest ikke eksisterende, når huslejen jo overgår, hvad en pensionist kan betale. Kan det også godt give nogle problemer sådan på længere sigt? Det kan det højst sandsynligt, især for boligforeningen, som jo ligesom har ansvaret sammen med boligforeningens bestyrelse, fordi det er jo klart, hvis der er for mange tomgangslejligheder, så betaler resten jo gildet også. Det er jo derfor, at hvis det går ud i en for dårlig cirkulære problem på et eller andet tidspunkt, så bliver det jo et rigtig stort problem for alle huslejninger, og det ser man, så laver man nogle gange nogle planer for boligkvarter og sådan noget, så man kan få det ned igen. Det tror jeg ikke isoleret set behøves at være tilfældet lige i det her sted. Men bekymringen er bare, at man sætter huslejen op, man burde have forudset nogle af de her udgifter, og når man er færdig med at betale gildet til det, så vil bygningerne jo indvendigt ikke fremstå helt nye. Det synes jeg er et problem, og det synes jeg, man burde have håndteret lidt anderledes for boligforeningens side. Der var også et møde i økonomiudvalget, hvor I her i Halsnæs Kommune lidt usædvanligt faktisk hæv boligforeningen med ind og talte med store bogstaver. Det gjorde vi. Vi plejer normalt at bare godkende de garantistillelser, der er, fordi der er jo ikke stort set ikke et andet valg. Ja, så ryger de jo på gaden i sidste ende. Men vi havde brug for at indkalde netop den her boligforening for ligesom for det første få et redegørelse på præcis, hvorfor kunne man ikke forudse. Og hvad for nogle udgifter kunne du forudse, og hvilke nogle kunne du ikke? Dem du ikke kunne, okay, fair nok. Det er så, hvad det er. Men når man kigger på det samlede billede, synes vi stadig, at der var noget at komme efter i forhold til den vedligeholdelsesplan, der var lagt. Og derfor var vores ord jo også til dem, for guds skyld, I er jo nødt til at tænke over det. I er nødt til at sætte huslejen efter, at I er nødt til at have en vedligeholdelsesplan. Og der tror jeg også, vi bliver hjulpet af Folketinget om lidt i de nye lovgivning på området, at skulle gøre det nemmere både for boligforeningerne og også beboerne at kunne lave en bedre langsigtet plan. Og det tror jeg virkelig er vigtigt faktisk.
I hele den her ballade, er der ikke et eller andet sted lidt en finger, som også peger lidt på Halsnæs Kommune? Jeg tænker på, at som tidligere nævnt, de her lejekontrakter, som der kommer i forbindelse med, at pensionisterne lejer de her ting, så får de nogle ydelser. Og i de her lejekontrakter står der jo også, hvor meget der hensættes til vedligeholdelse i forbindelse med lejen. Så er der mulighed for at ligesom sige, at Halsnæs Kommune måske også lige har overset lidt? Det spørgsmål tror jeg også, vi stiller os selv, men egentlig synes jeg også, hvis man skal have et ansvar, og jeg er en af dem, der elsker at sige, hvis jeg har et ansvar, så vil jeg gerne leve op til det, men så er man også nødt til at have nogle håndtag. Jeg er nødt til at kunne, som kommune, sige, jamen I skal gøre noget anderledes her, fordi ellers så sker der noget i fremtiden. Når vi hvert år sagt, hver eneste år jeg havde med sagt, nu skal I huske at sætte nok penge af til vedligeholdelse, men vi har ikke et håndtag. Vi kan ikke gøre mere end at have dialogen. Det har vi ikke lovhjælpen til. Så er det jo rigtig svært, hvis man hvert år siger det, og så pludselig står man i en situation, hvor der så er nogen, der ikke har gjort det. Ikke nok i forhold til, hvad vi synes i hvert fald. Så jeg har svært for at se, hvordan man så skulle kunne gøre det andet, hvis ikke man har noget at lægge arm med. Ikke? Hvordan så, der er jo helt naturligt, som der er i alle andre kommuner, også et begrænset antal pensionistboliger. Der er jo en række beboere her, som med stor sandsynlighed i hvert fald kom med den kattepine, at de simpelthen ikke kan blive boende. Har Halsnæs Kommune så nogle mulighed for at hjælpe dem, der kommer i klemme? Ja, men det vi jo vil hjælpe med, og synes vi prøver at gøre, det er, at vi har virkelig mange boliginvesteringer i gang. Vi er lige i gang med at bygge et kæmpestort seniorbofællesskab her, og der er flere på vej. Det vil sige, at der kommer et langt større udbud på markedet til boliger, og det vil sige, at nogle af de pensionister, som måske har en stor pensionistopsparing, kan måske flytte ind i nogle andre steder. Det kan måske også frigøre nogle billigere boliger i nogle af de andre boligforeninger, hvor man kan melde sig ind, så man måske ikke skal sidde med 7-8-9.000 fordelt, fordi det er mange penge for en pensionist, som måske ikke har haft samme mulighed for at lave den samme pensionist eller pensionsopsparing. Så med de ord, så siger vi tak for snakken. Selv tak. John Overgaard, ja. Vi sidder her i din stue, her i Gilleleje, og du er efterlønner. Nej, har været. Jeg er almindelig folkepensionist nu her. Okay, men du har jo haft et langt arbejdsomt liv, hvor du har lavet en masse forskellige ting. Men da du går på pension, så sker der et eller andet. Du finder på at blive kunstmaler. Ja. Hvor kom det fra? Ja, hvor kom det fra? Altså, jeg har jo malet en del som ung, og kunne godt lide det. Men så blev jeg gift med Gertrud, som min kone hedder. Vi har så været gift i 47 år, men så synes jeg ikke, der var tid til at male. Jeg havde min akvarelsæt med på, når vi var på ferie og sådan noget, men det blev ikke til noget. Men da så jeg gik på efterløn for 11 år siden, og så videre til at blive folkepensionist, så havde jeg jo pludselig meget tid, og så begyndte jeg at dyrke det meget mere. Og det har så accelereret, så jeg har noget på en hjemmeside, der hedder Galleri Overgaard, og jeg sælger også lidt af mine billeder, og jeg har også snart en udstilling og sådan noget der. Så jeg kunne se, at jeg havde nogle evner, men det har nok været 80. Jeg kunne kvittere med det, 80% det er arbejde, og 20% er talent, og måske er det 90 og 10, jeg ved det ikke. Nej, men også, har du altid haft den her lyst til at male, og så først rigtig gjort noget ved det, da du blev pensionist, eller er det sådan først kommet, da du blev pensionist? Nej, jeg tror altid, jeg har haft lysten, men i livet må man prioritere, og der var det vigtigt at prioritere konen og børnene og sådan noget der, og arbejdet også, ja. Er der sådan, når du så står og maler, er der nogle sådan bestemte ting, du sådan fanger igen? Vi har jo for eksempel Frank her i Gilleleje, som er helt tosset med ugler. Ja. Laver ikke andet end ugler. Ja. Har du også nogle sådan nogle bestemte ting, du sådan holder lidt fast i, når du maler? Nej, jeg er nok lidt atypisk, fordi jeg kan lide at male alt. Og jeg ændrer også genre en gang imellem. Hvis jeg skal finde noget, jeg særlig godt kan lide, så er det landskaber. Fordi naturen betyder noget for mig. Og
ja, det er jo også en fordel at være landskabsmaler. Man får så meget frisk luft for det, men det er så en anden sag. Og måden jeg gør det på er typisk, at jeg sætter mig, det kan jeg rigtig godt lide. For eksempel, nu har jeg ikke gjort det nede i havnen ved Gilleleje, hvor jeg har arbejdet en masse med huset her. Men jeg har planer om at sætte mig dernede og male med mine akvareller på stedet, og så lave nogle små skitser, tage nogle foto af dem, og så komme hjem her i atelieret, og så male i lidt større format. Og det er simpelthen godt på sjælen at sidde og lave sådan noget der. Ja. Jamen, der er jo nogle mennesker, de går ud og fisker, og andre går lange ture, men du maler i stedet for. Ja. Man finder også en indre ro i at sidde og male. Ja, fordi jeg glemmer jo tid og sted fuldstændig, og koncentrerer mig om det, der sker, og motivet. Som jeg sagde, har jeg også haft mit akvarelgrej med på ferie og sådan noget der, og jeg kan huske, hvor vi sad på en café, konen og jeg, og konen sad og læste en bog og drak kaffe, og jeg sad og malede, og så da vi var færdige, så siger Gertrud til mig, så du alle dem, der kom og kiggede? Nej, det har jeg slet ikke lagt mærke til. Men jeg har nu ikke noget imod at blive afbrudt, når jeg sidder og maler, og så fortæller om det. Ja, det må du jo også opleve en gang imellem, hvis du sidder sådan ude og maler, hvor folk kommer forbi. Er der så nogen, der sådan er nysgerrige og spørger lidt? Hvis jeg opdager dem, så fanger jeg dem. Jeg sad og malede op ved Tisvilde Strand, og så kom der en mand forbi, og han synes godt om billedet, så det fik jeg solgt med det samme. Så det var jo udmærket. Jeg skulle så tage det med hjem og ramme det ind til ham. Det er jo sådan nogle gode hyggelige oplevelser. Ja. Nu har du jo netop, som du siger, valgt altså meget med landskaber og sådan nogle ting. Men hvad er egentlig forskellen? Jeg er ikke ekspert, skal jeg skynde mig at sige. Men hvad er egentlig forskellen på at lave en akvarel og så lave et decideret maleri? Er det det samme, eller er det to forskellige ting? Ja, det er... Nej, det er det vel ikke, men teknikken er to vidt forskellige ting. Jeg plejer at kokettere og drille dem, som maler akryl eller olie, og siger, jamen, hvis I laver en fejl, så kan I bare male den over. Hvis jeg laver en fejl, så kan jeg ikke male den over. Fordi i de andre, altså akryl, der starter man med de mørke farver og arbejder sig op til de lyse. Det er fuldstændig omvendt, når man maler akvarel. Der er for eksempel ikke noget, der hedder en hvid farve. Det er papir, som du efterlader. Du maler ikke noget der, hvor der skal være hvidt. Og så bygger du det langsomt op, så man skal faktisk, man siger, at man skal være spontan, når man maler. Men jeg vil hellere kalde det planlagt spontanitet. Fordi at du skal vide ind i hovedet, hvad du vil med billedet. Og alligevel kan det jo godt gå i en anden retning. Men sådan er det. Og det tiltaler mig, at jeg ikke kan lave det om. Så der er mange, jeg må rive i stykker og smide ud. Fordi jeg synes, det dur ikke. Nej. Men det må jo også være lidt, du brugte selv ordet, spontant lige før. Så dine billeder forestiller jo alle sammen noget. Der er jo nogen, som laver ting, som husker jeg selv som barn, den gode gamle Jens Jørgen Thorsen, som stod i sin leopardbukser med et hvidt lærred og en spand med rød maling, kiggede på den i 5 minutter, løb hen, kastede malingen op, mens han skreg, og så havde han lavet kunst. Ja. Men jeg må sige, der er jo noget mere arbejde, om jeg så må sige, i det, du laver jo. Jeg kan bedst lide at lave noget, hvor dem, der kigger på mine billeder, kan genkende. Men det er også et spørgsmål om at lave noget, hvor der er noget bag ved billedet. En eller anden ting. Og jeg er også begyndt at lave nogle abstrakte billeder, der, nu kan du ikke lige se dem, men der står nogle derovre til min kommende udstilling, hvor jeg har lavet mig inspirere. Vi har været en tur på ferie på Grønland, og det har gjort et fantastisk indtryk. Og der er mange klipper og klippeformationer. Så har jeg taget nogle billeder af nogle klipper tæt på, og så har jeg malet dem i sådan et abstrakt mønster. Men mine grønlandsbilleder, de fleste af dem kan man godt genkende med bjerge og de der lysende huse, de har i mange forskellige farver og sådan noget der. Så det er, så selvom du jo, jeg vil sige, du maler jo ting, altså det du ser, men du lader også det abstrakte komme lidt med ind over og sådan, og lege lidt med tingene. Ja.
Altså man, nu nævnte du Thorsen der. Altså, ja, man kan godt gøre det, men det er så mig, at du tager noget akvarelfarve og klasker ud på papiret og lader det tørre. Og når det så er tørt, så kan du stå og kigge lidt på, hvad gemmer der sig i det. Altså, så bruger du det, du har lavet først som baggrund, og så kan du male med. Så kan det være et ansigt, det kan være et dyr, det kan være en hus eller flere huse. Så der er virkelig mange måder at lave tingene på. Men til gengæld, bordet fanger, man kan ikke lave noget om. Det er svært i hvert fald. Der er ikke rigtig noget fortrydelsesret. Der er ikke fortrydelsesret, nej. Hvad er det sværeste, du har prøvet at male sådan indtil nu? Jamen det sværeste, jeg har prøvet at male, det er portrætter. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig det, når du... Det, ja. Der er absolut ingen fortrydelsesret der. Nej, man kan godt. Ja, men det er meget svært. Ja. Så jeg har malet en del portrætter, men jeg har ikke vist det til andre end min kone. Og hun siger, at de er ikke så gode, så det skal ikke vises. Men man lærer meget af det. Ja. Når nu du sidder der og sådan går i gang med at male, maler du noget sådan helt frit fra fantasien, eller har det altid baggrund i noget, du har set? Det er en kombination af begge dele. Grønlandsbillederne for eksempel, der er det jo indtrykket, jeg har fået. Og man kan jo ikke se, om jeg nu har malet det isbjerg fuldstændig, som det var i virkeligheden. Så der digter jeg. Samtidig har jeg også malet, noget fra Nyboder, og det skulle gerne ligne Nyboder, og det gør det så også. Så det er sådan en kombination af flere ting. Når jeg godt kan lide at male akvareller ude i naturen, så er det fordi, jeg behøver ikke være så præcis. Man kan jo ikke se, om jeg har malet grenene på træet fuldstændig korrekt, sådan som jeg ser dem. Så der kan jeg snyde lidt, og det må man jo godt. Og så flytte rundt på tingene, så det passer ind i noget, der hedder det gyldne snit og andre tekniske ting. Så jeg flytter rundt på ting til mine motiver, helt med vilje. Så jeg maler ikke sådan, som jeg ser det. Jeg maler det sådan, som jeg gerne synes, det skal se ud. Ja. Nu får du så også lige selv nævnt det gyldne snit. Ja. Og det er jo det her med, at det er jo ikke bare at... som jeg kan huske, jeg engang kom til at sige til stor fortrydelse for min kunstlærer i skolen, bare at klaske noget maling på et lærred. Der er jo også noget teknik bagved. Ja. Nu begyndte du først rigtig at male, da du gik på pension jo. Ja. Men inden da, havde du allerede styr på alt det her med de her teknikker og det Nej. Der? Nej, altså det har været en udvikling, der langsomt er gået opad. I starten så brokkede min kone sig og sagde, og man skal jo lytte til, hvad ens kone siger, at det var ikke godt nok. Jeg sad med nogle små pensler og malede sådan noget miniature ting og sagde. Hun syntes, det var lavt noget stort, sagde hun. Og så begyndte jeg at komme til undervisningen hos en hel masse forskellige. Og vi tog også, der var en lærer, der lavede et hold, som så tog til Italien, hvor han underviser, hvor vi sad så og kun malede og spiste italiensk mad og malede. Det var ligesom akvarelparadiset, ikke? Og konen var ikke med, fordi så kunne jeg jo ikke koncentrere mig om det der. Så hun måtte tage på ferie med en af børnene og sådan noget i stedet for. Så jeg har øvet mig ved at deltage i rigtig mange kurser. Jeg har holdt op med at tælle dem. Ja. Nu snakker vi også lige før, fordi som du også siger, der er dine billeder, de ligner nogle forskellige ting. Det som vi snakkede lige om før, at du er også troende. Mm-hmm. Men det blander du ikke ind i dine billeder? Jo, det har vist sig, at det er meget svært. Fordi jeg har lavet nogle billeder, hvor man ser Golgata og Jesus og sådan noget, men jeg synes, det er lidt for... Det siger mig ikke nok. Så jeg prøver på en eller anden måde at for eksempel lave... Den kristne tro snakker meget om lyset og mørket. Og det kan jeg jo blande ind i mine billeder. Og så kan jeg også, samtidig laver jeg et skjult budskab. Altså for eksempel, hvis der er et vejskilt, hvor der står et eller andet, så kan jeg oversætte det til Johannes 3:16. Og dem, der så køber billedet, de ved ikke, at der står det der. Men som regel siger jeg det til dem inden der. Det er en lille lusket ind, at lige smutte ind. Ja, så lige nu. Jeg havde en pussy oplevelse. Jeg husker ikke så godt mere,
Jeg udstillede sammen med en kunstner, som malede akrylbilleder, og som malede han også kister. Og vist nok også indvendigt og urner, så der var noget pænt at kigge på, når man lå der. Og så snakker vi jo sammen under udstillingen. Og så siger han så, jeg har altid sådan et symbol, jeg tegner ind. Og siger, jamen det har jeg også engang med, laver jeg et lille kors eller andet sted. Nå, jamen jeg tror ikke, at du vil lave det her. Nå, siger jeg, hvad laver du så? Jamen jeg tegner en tissemand ind. Og så kiggede jeg efter, det var rigtigt. Jeg havde hans billede, hvor der er en tissemand. Men det ville jeg jo ikke tegne ind. Men en gang imellem har jeg et kors og et skjult budskab. Ja. Sådan har vi alle vores ting. Ja, fordi det netop alle kunstnere er jo forskellige. Også selvom man maler akvareller, så er det jo alt sammen forskelligt, hvad det er, man vil, og hvad for en historie, man gerne vil fortælle med de her billeder. Har du nogensinde lavet sådan, hvor du har lavet sådan en serie af akvareller med nogle bestemte ting, hvor det simpelthen er en historie, der går igen hen af de forskellige akvareller? Ja, det har jeg gjort. Jeg har malet nogle små serier. Nu ved jeg ikke, hvor godt du kender Bibelen, men der er en beretning om Jesus, hvor disciplene er i en båd, og så kommer Jesus gående på vandet. Og der har jeg så malet et billede, hvor disciplene sidder inde på strandkanten, og så det næste billede, det er Jesus, der kommer gående på vandet. Så det kunne man godt kalde en serie, selvom det kun er to billeder. I hvert fald. Veldig god vilje. Veldig god vilje, ja. Hvordan fik du så den her tanke med at begynde at udstille? Det er jo sådan lidt, et eller andet sted må det føles lidt farligt for tingene, hvis der ikke er nogen, der synes, det man laver her, det er pænt. Jamen, jeg har faktisk snakket med flere af mine andre akvarellister, som vi kalder hinanden. Og nogle af dem har det sådan, at de ikke vil af med deres billeder. Sådan har jeg det ikke. Hvis billedet er godt, så vil jeg godt af med det. Men jeg sælger heller ikke så meget igen, men så vil jeg godt sælge det. Men jeg spørger gerne konen, om hun synes om billedet. Og hvis hun synes særlig godt om det, så må jeg jo love ikke at sælge det. Og de billeder, som der hænger op på væggen der, de er jo alle sammen fra Grønland. Og dem har jeg, eller ikke fra, de med grønlands motiver. Og dem har jeg lovet ikke at sælge. Men ellers så kommer folk og kigger på dem, når jeg holder udstilling og sådan noget der. Jeg skal snart holde udstillingen. Der skal være fanisering lørdag den 3. oktober kl. 12 i Kulturhuset i Farum. Og det er Furesø Kunstforening, som arrangerer det. Og det glæder jeg mig faktisk til, for det har vist sig, at jeg var hen og kigge på lokalerne. I disse coronatider er det jo vigtigt, hvordan lokalerne ser ud. Og det er meget, meget store lokaler. Det vil sige, at jeg kan udstille næsten 40 af mine billeder. Så det er sådan en periode, der repræsenterer måske flere år af det, jeg har lavet. Så det glæder jeg mig rigtig til. Hvor mange billeder får du egentlig sådan lavet i løbet af et års tid? Der er jo nogen, som hører, nogle kunstnere, de bruger jo nærmest flere år på et eller andet billede. Ja. Og så er der andre, hvor de nærmest bare sprøjter dem ud på samlebånd, jo. Så der er jo ikke rigtig nogen fartmåler på. Jeg har ikke rigtig talt det, men det er faktisk svært at sige. Jeg har ikke malet her det sidste års tid, fordi vi har købt et nyt hus, og der var en masse ting, jeg skulle lave, så fingrene sidder meget godt på mig, så jeg er ved at lave en tilbygning og sådan noget der. Ja, og du har jo nok malet lidt i livet. Det er bare blevet væggene, der er blevet malet i stedet for. Ja, og repareret nogle ting. Jeg ved det ikke. Måske har jeg malet 1000 billeder. Jeg ved det ikke. Det er svært at sige. Det er lige også en chat. Hvor mange. Og jeg har selvfølgelig ikke solgt dem alle sammen. De ligger sådan i stabler. Og så rydder jeg op en gang imellem, når der er udstilling. Jeg er medlem af noget, der hedder Nordisk Akvarelsammenslutning. Og så er jeg medlem af Kunstrunden. Og ideen med Kunstrunden er, at der er nogle udstillinger, typisk 2 gange om året. Og så kommer dem, der vil se kunsten rundt her for eksempel, og kigger, hvad har han af billeder. Og så kan de tage deres bil eller cykel og cykle videre til den næste kunstner. Jeg har så ikke deltaget i år her, fordi jeg har haft noget travlt med at opbygge og reparere ting og sager. Men til næste år, så deltager jeg. Og det er typisk kunstnere fra Nordsjælland. Og det er ikke kun nogen, der maler akvarel. Det er alle mulige typer. Det hele? Ja, når de laver skulpturer og oliemalerier og akrylmalerier og andre ting også. Egentlig,
Hvornår var det egentlig, at du op, altså ligesom fik, skal man kalde det, syn for sagen, med at det her med at sidde og male, det var faktisk ret sjovt? Var det noget, der kom sådan lidt op i alderen, eller da du var yngre? Ja, det var både. Altså, jeg kunne godt lide det som yngre. Som helt ung, altså før jeg var gift, der gik jeg til kroki-tegning. Ved du, hvad det er? Ja, jeg har hørt det noget med nogle mennesker, der sidder helt stille og gør et eller andet. Ja, og man har ganske få minutter. Og jeg var jo en ung mand, og det var noget med nøgne damer, så det var jo lidt spændende. Så det gik jeg til, og fik lavet faktisk nogle ret pæne billeder med kultegninger, var det, hvor man sidder og tegner, og det skal gå lynhurtigt. Og det tænkte jeg ikke sådan så meget over, og så for nogle år siden, så havde vi vandskade i vores gamle hus, og det skulle repareres, og så kom konen op med noget, hun havde fundet nede i kælderen, og siger, hvad er det, du siger, du går til akvarelkurser? Men det her, det er jo ikke akvarel, og det er damer. Tøj på. Heldigvis havde jeg noteret datoen på og sådan noget der, så det fik vi meget sjov ud af. Så der var ikke så mange svinger om kagerullen der? Nej, og Gert, du kunne også godt huske, at jeg havde forklaret og fortalt det, ikke? Så jeg har hele tiden gerne ville tegne og kunne lide det. Og så har det, som jeg sagde før, udviklet sig, sådan at jeg bruger meget mere tid på det, fordi jeg simpelthen nyder det. Og også godt vil prøve at i nogle af billederne at indarbejde et kristent budskab. Hvordan, når du så sidder med et billede, der er nogle gange, så hører man folk, de taler om, at de føler som, at de sidder og maler, det skal tale til dem. Og hvis ikke det taler til dem, jamen, så bliver det bare skrottet og smidt væk. Har du også lidt den der med, at maleriet skal ligesom tale til dig, for at det bliver godt? Nej, jeg taler ikke med mine malerier. Nej, men det glæder mig jo, hvis det tiltaler andre. For nu at lege lidt med ordene. Ja. Hvordan, sådan rent motivmæssigt, der er det sådan, at man kan jo sige, at du har nærmest malet alt mellem himmel og jord. Jo. Mm-hmm. Men er der nogle gange, du kommer gående og får øje på et eller andet, og bare tænker, det der, det skal jeg hjem og male. Det er bare alle tiders. Eller er det noget med, at du sidder med lærret og sidder klar, og så kommer det bare sådan ud af fingrene på dig. Ja. Nu sidder jeg ikke med lærredet, fordi akvarel er på papir. Au! Hvis jeg må korrekte dig. Det er en dårlig journalist, du har haft besøg af. Det er da kun hyggeligt. Vi er jo bare mennesker, ikke? Og jeg kan også sige noget forkert indimellem. Nej, altså det... Jeg tabte lidt tråden, fordi jeg skulle drille dig. det er kun herligt, så kan jeg også springe dig lidt på glatis. Ja. Nej, det er mere om, når du kommer gående, og så ser jeg et eller andet om, det der skal det være. Men jeg har meget ofte en lille beholder med akvarelludstyr, med sådan en lille blok, hvor jeg så kan sætte mig ned og male en akvarel lynhurtigt, og så kan jeg tage en foto af med min telefon, og så gemmer jeg den, og så når jeg kommer hjem, så kan jeg arbejde videre med det, eller jeg kan lade være. Men meget, meget ofte, når vi er steder, så har jeg kameraet fremme, og hvis jeg ellers har husket det, så tager jeg mit rigtige spejl, reflekskamera, og så tager billeder med det. Og nu for eksempel, da vi var i Grønland, jeg tror, vi har 2.000 billeder, og det kan man jo godt have nu om stunder. Ja, det er også fantastisk, fantastisk natur at få billeder af det. Ja, det var helt der gjort så stort indtryk. Og John, nu er det sådan, at før at du så blev førtidspensionist, ja. der havde du jo også et liv derinde, om man så må sige. Ja. Men hvem var John Overgaard egentlig, inden han blev pensionist og kunstmaler? Jamen, der var han bankmand. Ja, det er jo noget helt ganske andet. Jeg arbejdede med tal, og jeg har været ansat i, først hed det Handelsbanken, og så fusionerede bankerne, Provinsbanken, Handelsbanken og den Danske Bank, og nu hedder det sådan, eller nu hedder det, i 92 hed det den Danske Bank. Og der var jeg i 28 år, og nogen har måske hørt om alle de der prikkerunder. Ja. Nej, jeg siger ikke uha, for jeg blev også prikket og måtte stoppe i banken. Og det var faktisk noget rigtig godt, der skete for mig, fordi så fik jeg øjnene åbnet for, der var også en anden verden. Og meget hurtigt fik jeg et nyt job i Kristelig Fagforening, hvor jeg så har arbejdet i 18 år. Og så på et tidspunkt
stoppede jeg der, fordi jeg ser lidt dårligt, og jeg hører dårligt. Så jeg var simpelthen meget træt, når jeg kom hjem. Og det kunne vi jo ikke have. Så derfor forklarede jeg min chef, at jeg godt ville gå på efterløn, og det sagde jeg til et halvt år i forvejen, så man kunne tilrettelægge tingene og sådan noget der. Og så sagde han til mig, at han ville sørge for, at min sidste tid på arbejdsmarkedet blev værdig. Og det sørgede han for. Ja, du slipper for at høre detaljerne. Så det var en rigtig god afslutning på mit arbejdsliv. Ja. Det er også lidt, når man sådan tænker på folk, der arbejder i banken. Der skal jeg jo gerne kende. Jeg er jo så den generation, hvor man tænker, det er sådan lidt nogle tørre kiks, ja, der sidder derinde. Jo, ikke? Ja. Men så skifter vi over til at komme over i en fagforening, mm-hmm, lige pludselig. Var det også tal, du havde fat i derovre, eller var det? Nej, det var noget helt andet. Det var jo, altså jeg var afdelingschef i mange år i Kristelig Fagforening i Roskilde. Og det var noget, man havde med mennesker at gøre, men det havde jeg også i banken. Og hjælpe dem, når de havde problemer på arbejdsmarkedet og sådan noget der. Så, og det havde også noget med ansættelsesret og juristeri, personaleadministration og sådan noget. Det har altid interesseret mig. Så dem, jeg kender som maler, de kan slet ikke forstå, at jeg kan skifte fra sådan noget derover til at male. Men det skift har jeg ikke tænkt over. Så mine to hjernehalvdele må kunne begge dele, åbenbart. Det er også bare den kunstneriske, der er kommet til overfladen nu. Ja, det kan tænkes. Det er nok rigtigt. Ja. Så, men egentlig, netop når du nu tænker på, at du har været bankmand, og så også været i den kristelige fagforening, så er det jo... Så er det jo lidt skægt, at der faktisk ikke er nogen af de ting, der går igen i dine malerier, ikke som jeg sådan lige kan kigge rundt. Nej, du har ikke trukket noget ind derfra. Det er noget helt andet, du maler. Det er noget helt andet, jeg maler. Men jeg har jo trukket noget med, fordi jeg har meget nemt med at føre regnskab med, når jeg køber og sælger. Og jeg sørger altid for, at hver gang jeg har solgt et billede, så køber jeg et eller andet. Det vil sige, at jeg har ikke overskud, og det er en helt bevidst handling. Så hvis skattevæsenet skulle spørge, hvad de gerne må, så kan jeg trykke på en knap, så får de regnskaber over alle årene. Og det kan mine akvarelkollegaer, det kan de slet ikke forstå, for de må have revisor til at ordne alt sådan noget der. Og hjemmesiden laver jeg også selv. Jeg kokoterer med, at jeg har ligesom humlebien. Den kan teoretisk set ikke flyve, og det ved den ikke. Og jeg kan teoretisk set ikke lave hjemmesider, men det ved jeg ikke. Det laver om bare. Ja, humlebien kan ikke flyve, men den ved det ikke, så derfor gør den det. Ja. Det er nemlig rigtigt. Når du sådan kigger tilbage, da du sad der i banken, havde du nogensinde forestillet dig, at du skulle begynde at udstille malerier? Nej. Nej. Jeg var daglig leder af Handelsbanken Tåsindgade-afdelingen i mange år, da jeg var forholdsvis ung, og vi boede ved siden af banken. Og det var lidt ligesom Matador, når de kom der, fordi når det gik ind ad døren, og konen havde pels på, så kunne jeg med det samme sige, nå, i dag skal de låne penge. Så der havde jeg et meget nært forhold til dem, der var kunder. Men at jeg engang skulle male, og ikke leve af det, men have det som hobby, på den måde, jeg har det nu, det skænkede jeg ikke en tanke. Nej. Det er bare noget, der er kommet. Det kom lige så stille. Ja, ja. Jamen, du fortæller jo også, at du også kunne finde på at sidde og male, sådan, når du var afsted på ferie. Mm. Men når det så var, så sad fruen jo overfor og drak kaffe, eller fik en lille skarp. Var det så hende, der blev malet, eller var det nej, et eller andet, du sad og det fandt var, på, hvis du var i gang? Det var jo det jeg så. Ja. Vi har været på Ruders, vi har været mange steder, og så har jeg malet det, som vi så, mens vi var der. Eller taget et foto, og så malet det, når jeg kom hjem på, fordi jeg ikke havde malergrad med. Når jeg så kom tilbage på hotellet, så sidder jeg og malede der, ikke? Sådan nogle små billeder. Så de indtryk, jeg har fået der, dem har jeg så prøvet at nedfælde. Og nogle af dem er så blevet ind til nogle billeder, og andre de er så bare blevet ind til skitser. Ja. Og andre de er endt nede i skraldespanden. Ja, der er ret mange, der er endt i skraldespanden. Ja. Hvordan har du det så nu, hvis du nu er du i fuld krig med at bygge noget udestue her? Hvordan har du sådan, føler du sådan lidt, at du måske lige svigter maleriet lidt, eller er det? Ah, det går nok alligevel. Ja,
Det var så ikke en udestue, det er et skur, men det er jo ligegyldigt. Et helårsisoleret skur. Men ja, jeg savner det lidt. Ja. Jeg skulle... ja, og alligevel ikke, fordi jeg lavede en pause heroppe på højskole nu her, fordi jeg trængte til noget andet, hvor vi fik undervisning. Det var en højskole, hvor der var bibelundervisning om formiddagen, og så skulle vi male det, vi havde fået undervisning om eftermiddagen. Det var spændende, så det var ikke et decideret kursus i at male akvarel eller andre ting. Det var et kursus i at få inspiration. Og som følge af det skulle jeg så have faktisk skulle jeg have været over, og hvor jeg skulle have undervist i et workshop i akvarelmaling sammen med en masse andre, som så undervist i akrylmaling og tegning, og hvordan man skriver en sang, og hvordan man skriver en digt, og hvordan man danser. Der var en hel masse ting, der skulle foregå over på en højskole over i Jylland, men det blev aflyst på grund af corona. Så det var at vente til næste år, men der har jeg jo skulle forberede det. Så jeg har siddet og leget med noget, indimellem jeg så også har været ude og bygge. Men jeg har brugt hver eneste dag, og nu har jeg kigget derover, hvor det er. Det er derovre. Jeg tror, jeg har brugt 5 måneder på at bygge fra grunden af. Og nu er jeg ved at være færdig. Du er ved at blive vinter, så... Ja, jeg skal være færdig her til vinter. Og der kan jeg jo så have opbevaret mine akvareller. Hente de 60 lyttekatter, som der ikke var plads til i huset her, som står på lager. De kunne købe et større hus. Ja, men det er ret stort alligevel. Hvordan egentlig, nu her, der er jo ingen tvivl om, at det du laver, det er jo absolut håndværk. Men der er også nogen, der lader sig inspirere til at begynde at bruge computeren til at lave tingene på, og så printer de bare bagefter. Ja. Det er slet ikke din boldgade. Jo. Jeg har en iPad, og der er nogle programmer, hvor man kan sidde, men det er så meget igen, kan sidde og lave noget, der ligner en akvarel. Jeg er så ikke blevet så dygtig til det endnu, men jeg leger med det. Ja. Der overraskede du mig alligevel lidt der. Ja, okay. Nej, jeg kan godt lide at undersøge alt muligt. Noget af det viser det så, at det er for indviklet, så kan jeg ikke klare det, men så finder jeg... Jeg er sådan et stedig kamel, synes jeg selv, på en god måde. Så hvis der er noget, jeg ikke kan finde ud af, så undersøger jeg en hel masse. Så må man kæmpe lidt for det. Og finder ud af det, ja. Jeg tænker bare på, at det må da et eller andet sted være lidt farligt. Man kan jo tænke på, Leonardo da Vinci's malerier eksisterer jo den dag i dag. Men jeg tænker på, at hvis man har lavet noget elektronisk på en iPad, så behøver man kun at tabe ned i et bassin, så er det væk ved det samme. Der må man også være en lille smule nervøs, hvis man så laver sådan noget. Nej, nej. Jeg har en server herinde, hvor der ligger en hel masse, og den spejler af sig selv. Det er jo ideen med en server. Så det gemmer sig, og hvis det skulle gå tabt, så har jeg det på en backup, og så har jeg det også på backup oppe i skyen. Så det lever ingen steder. Og når jeg har lavet noget på iPad, så hopper det jo automatisk op i skyen et par sekunder efter, jeg har lavet det. Så det er jeg ikke bekymret for. Der er livrem og seler på her. Ja, livrem og seler. Hvad egentlig, det stykke akvarel, du har lavet, som hvad skal man sige, betyder mest for dig, har du en særlig yndling? Nej. Ofte er min yndling den akvarel, jeg har malet sidst. Altså det nyeste billede. Det er min yndling. Og så er der nogle ganske få nogen, som jeg synes, de er lidt specielle, så dem kan jeg også godt lide. Hvordan er billederne blandt andet? Der hænger nogle, det kan du ikke se, der hænger nogle birketræer her, dem synes jeg, jeg har sluppet meget godt fra. Fordi jeg kan sådan lige se dem hen over lampeskærmen der. Ja, okay. Så det, noget af det, som jeg så netop synes også er lidt sjovt, er netop, at du ligger ikke fast på noget bestemt. Nej. Det er sådan ting, du møder og indtryk og bare tænker, det der. Jeg sidder her og kigger ud af de stuevinduer her. Jeg vil gætte på, du har garanteret allerede malet den der vimpel derovre i naboens flagstang. Ja, det har du ikke. Ikke. Det kunne jeg godt finde på. Men jeg ved ikke, om jeg er atypisk, men min natur er sådan, at jeg godt kan lide at undersøge ting. Det vil sige, at jeg helt bevidst ikke lægger mig fast på en bestemt måde. Så dem, der kigger på min maleri, jeg tror godt, de kan se, at John Aargaard har lavet det.
men der er ikke sådan en bestemt genre. Altså, du nævnte ham, der maler ugler. Ja. Jeg maler, jeg kunne godt finde på at male en ugle, det har jeg nu aldrig gjort, men det er også lidt svært. Men jeg prøver forskellige ting. Jeg kan simpelthen ikke lade være med at prøve. Det ligger i min natur. Så jeg tror aldrig, jeg låser mig fast på, at sådan skal det være. Det skal være kun landskaber, eller det kan kun være med skibe, eller sådan noget der. Det, nej. Du maler simpelthen alt det, du ser? Jeg maler det, jeg ser, og så maler jeg selvfølgelig ud det, der gør mest indtryk. Det er det, jeg ser som maler. Ja. Ja. Har du så oplevet nogle gange undervejs, at du starter op på et eller andet, når sådan, ja, nu ved jeg ikke, halvvejs igennem, bare stopper op og kigger på det og siger, nej, det gider jeg ikke male alligevel? Ikke at jeg ikke gider male det, men at det er mislykket, fordi ham her ikke kan finde ud af det. Der har jeg en regel, fordi i starten, da jeg købte papir, så jeg var bange, at man så kiggede, at det er jo ret dyrt det her papir. Så var jeg lidt bange for at ødelægge for meget papir. Så derfor har jeg simpelthen vedtaget, at når jeg maler, så er det simpelthen bare noget, jeg laver for sjov skyld. Og hvis det lykkes, jamen, så kan jeg klappe mig selv på skulderen og sige, det var godt. Men hvis det ikke lykkes, nå jamen, det var bare for sjov, jeg skulle have tiden til at gå, så kan jeg smide det væk. Ja. Så jo mere afslappet jeg kan tage det, jo bedre bliver det faktisk. Og så har jeg opdaget, at jeg faktisk maler bedst under pres, altså hvis der er en tidshorisont. Nogle af mine billeder har taget meget lang tid at lave, altså meget lang tid, det er en 2, 3, 4, 5, 6 dage. Og andre har måske bare taget en halv time at lave og blive en rigtig god. Så det varierer meget. Hvis man ligesom ved, når sådan skal det være, så kan det godt gå hurtigt. Lidt afhængig af motivet. Så en nærliggende tanke er jo selvfølgelig, hvor mange akvareller er den omkringliggende familie så blevet udstyret med i julegave og fødselsdagsgave gennem årene? Det er jeg meget forsigtig med, fordi jeg ved jo ikke, om de vil have dem. Så jeg har ikke foræret dem nogen. Allerhøjst 2-3 stykker. Men jeg har så sagt, hvis der er en akvarel, som I godt kan lide, så må I sige til. Og det er vores datter, vi har 3 børn, de er jo så voksne nu. Hun har sagt til, så jeg tror hun har 1 eller 2 af mine billeder, fordi hun godt kunne lide dem. Hvis du egentlig skulle gøre tingene op i, nu ved jeg godt, det lyder så grimt at tale om i kroner og øre og sådan noget. Alle dine malerier, dine akvareller, hvor fylder de mest? Fylder de mest sådan rent kunstnerisk, eller fylder de mest sådan, skal man sige, økonomisk? De fylder slet ikke økonomisk overhovedet, fordi jeg vil ikke kunne leve af det. Nej. Og det er jo heller ikke et supplement til min pension og sådan noget der. Fordi jeg sørger for ikke at have overskud, helt bevidst. Kommer så, bankmanden op igen? Ja, der kommer bankmanden op igen, ja. Jeg hygger mig simpelthen ved det. Og så bliver jeg glad over, når nogen synes, at billedet er pænt, og så kan vi snakke lidt om, hvad de skal give for det. Og så får de lov at købe det. Så. Har du egentlig prøvet at lave et billede, hvor at den tanke, du har i billedet, fordi du kan også godt lide at lave nogle ting, som er en lille smule abstrakt i det, hvor at du ser en ting i billedet, og så er der en anden, der ser billedet. Jeg vil lige sige, at du tegner en gås, og så kommer en anden ind bag og siger, ej, det er en pæn bus, du har lavet. Ja. Hvor det er sådan noget helt andet, de får øje på i billedet. Jamen, det har jeg oplevet rigtig mange gange. Især med grønlandsbillederne. Jeg malede nogle bjerge. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig nogle bjerge med sne på toppen og sådan nogle sider. Og så stod der en, og hun købte så billedet. Og så siger hun, kan du se manden? Siger, hvad for en mand? Så viste sig, ud af jeg vidste det, så var jeg kommet til at male en mand, der lå ned med næse og ansigt. Og så akvarelfarverne var løbet sammen, så det viste ansigtet af en mand. Og det synes hun var meget spændende. Det er jo den der teknik, som vi nogle gange ser, hvor det er, at man sidder og kigger på det samme, og så kan det jo være 3 ansigter, eller så kan det være en and eller et eller andet. Ja. Men det er sådan lige, man skal lige justere øjnene om. Ja, mellem tingene, og nemlig. Det fik du lige taget med der. Og det synes jeg er rigtig dejligt, når nogen kan se noget mere, end det, jeg havde forestillet mig. Og det sker måske ikke ofte, men det er sket ret mange gange, hvor folk kommer og siger, kan du også se det her, det billede? Jeg lavede nogle billeder af et kors,
Og så var der nogen fra en kirke, som kom og kiggede på det, og de kunne få en hel masse ud af det, som jeg slet ikke havde forestillet mig. De kunne se nogle engle, og de kunne se Helligånden og andre ting. Det kunne jeg så ikke selv. Men da de fortalte mig det, nå ja. Og det var så farven, der var løbet sammen på en særlig måde. Så det var jo så en god oplevelse. Det er jo også gerne det der med, som man fornemmer, mange kunstnere faktisk er glade for, nemlig at de laver én ting, og så når andre ser det, så ser de ikke nødvendigvis med kunstnerens øjne, men ser også nogle andre ting i det. Det er jo ligesom, det må næsten være det, der næsten er toppen af, at lave et kunstværk, og så kan folk se mere i det, ja, end man egentlig selv kunne. Ja. Det er rigtig dejligt, når det sker. Ja. John? Jeg vil sige tusind tak for en rigtig hyggelig sludder, ja, og så ønsker jeg held og lykke med udstillingen her den 5. oktober i Farum, var det? Ja, det var lørdag den 3. oktober. 3. oktober. Ja, i, hvad står der, Kulturhuset i Farum, ja, kl. 12.15, for at lave lidt reklame. For at lave reklame. Godt. Tak skal du have, John. Det var rigtig hyggeligt. Velkommen. Tak fordi jeg måtte deltage. Det var så lidt. Her kan man se kurve på, hvor man topper med de her bølger. I kan se, det er den første bølge, og det er den anden bølge. Forfatteren her, hvor jeg har lånt kurven fra, har desværre lavet en fejl, fordi der står januar 20. Der skal selvfølgelig stå januar 19, fordi januar 20 kommer længere henne. Men der kan man se de her bølger, hvordan man følger. Og hvis man sammenligner det med det, vi har i dag med covid-19, så kan I se, så ligner det jo noget lignende, at vi har første bølge, og så kommer vi hen, og nu er vi ved at være ved anden bølge. Der er så nogen, der siger, hørte jeg lige i radioen i dag, at man ikke mener, at det er anden bølge endnu, men lad os nu se, hvor højt kurven kom op. Jeg var lige inde og kigge på den nye. Det der, det er fra den 7. i 9. Jeg tog den her kurve og satte ind, så man sådan kunne forlænge den. Og jeg kunne se allerede i dag, der var den steget endnu mere. Så jeg tror på, at det er måske anden bølge, vi har nu, og håber på det, og kommer godt igennem den. Vi har forsamlingsforbud, vi må kun være 50 personer nu, vi må ikke holde fester, og vi skal have en afstand på 1-2 meter. 1 meter, det går her fra fingeren og herind til. Det er godt, hvis man syr, så ved man, når man skal måle stof op, så tager man stoffet og gør sådan, og så siger man 1 meter. Så det er en pæn afstand, man skal holde sig, så jeg håber, I sidder godt spredt. Influenzavirusen her. Den nye forskning har vist, at den her, jeg vil lige sige, i starten, der troede man jo, at Statens Serum Institut var ude at lede efter, hvad er det, der forårsager den her spanske sygdom, hvad er det for en bacille, der, hvad hedder det, årsag til det, og de mente jo, det var sådan en, jeg tror, den mener, at den hed en Pfeiffer-bacille, kaldte den, men det viser jo så, at det var det slet ikke, fordi det var ikke nogen bakterie, det var jo et virus, det har man så fundet ud af senere, fordi man har fundet en kvinde op i Alaska, som har været frosset, og der har man taget nogle prøver, og det er faktisk den danske læge, der hele tiden, jeg kan ikke huske, hvad han hedder lige nu, der bliver vist på fjernsynet, som har taget de her prøver, og så har fundet ud af, det der ligner, eller det der er, det er et virus, der hedder, covid, ikke? Den her virus, den skyldes jo så den her influenza-virus, som han kaldte H1N1. Og det ligner meget fugleinfluenza, det har vi jo også hørt før, som blev spredt i Asien i begyndelsen af 2000. Man har også lavet, for at finde ud af, om det nu også er rigtigt, så har man undersøgelse af noget lungevæv fra dengang i 1918, som har været konverteret i noget formalin, som man har hævet frem og taget prøver af. Den spanske syge smitter som alle influenza-typer gennem dråber og soler, altså det vil sige, når vi snakker, og når vi spytter, når vi synger, for nys og hoste, nøjagtigt ligesom covid-19 gør det. Viruset H1N1 skabte et stærkt immunrespons. Hos unge og raske voksne, så kan et farligt virus aktivere immunsystemet, så kræft at kroppen ikke magter at dæmpe det selv. Det vil sige, man kan blive så syg af sig selv, så kroppen ikke kan følge med mere. Og det kan til sidst have den indflydelse, at
det faktisk er ens eget immunsystem, der dræber en selv. Man kalder det, at man får sådan et cytokinestorm af det her inde i kroppen. Kroppen den går simpelthen amok. Men den tror, at man har fået en eller anden infektion, og så er ligesom inflammationen i sig selv gør, at man dør. Ligesom man har gigt, det er også en inflammation, man får, men man dør der heldigvis ikke så hurtigt af det. Men det er det, der forårsager det. Så det er derfor, man siger, gå med maske, fordi de der aerosoler, de der dråber, som kommer ud, de er store, når de lige kommer ud, og så falder de hurtigt til bunds. Men ny forskning har så vist, at der er også de små aerosoler, som kan strække sig lidt længere, helt op til 10 meter. Så faktisk, hvis jeg står og snakker her og spytter, så kan I risikere at blive ramt af mig, hvis jeg er syg. Det håber jeg så ikke, jeg er. Så kan man så tænke sig lidt over, hvorfor skulle Aurelia dø, og hvorfor skulle Hilda ikke dø, som var sygeplejersken, som var ude blandt alle de her syge mennesker. Det kan være noget at gøre med, at Hilda var ude blandt alle de her syge mennesker, så hun havde fået lidt modstandskraft. Hun havde måske fået lidt infektion, men var ikke blevet nok syg, sådan så hendes krop begyndte at lave antistoffer. Hvor Aurelia, hun var ikke sådan udsat for at være ude blandt mange mennesker. Hun gik måske mere alene inde på de her værelser og gjorde rent og sådan noget lignende, og var kommet i berøring af det her virus. Og så var hun mere udsat, end Hilda var. Det er i hvert fald min teori, ellers så ved jeg ikke rigtigt, hvad det er, der er retfærdigt. Man kan også forestille sig, at Hilda havde rejst til Horsens for at besøge sit barn, og var blevet udsat i toget eller på skibet af noget smitte, og havde bragt det med hjem på den måde. Og jeg ved, at de begge to besøgte familien i Vordingborg, og der er ingen andre i Vordingborg, der har været smittet inden for den her familie, så det må være sket de steder. Det er jo selvfølgelig sket de steder, de har arbejdet, men hvordan er valedes, det ved jeg ikke. Men Hilda har i hvert fald klaret sig ved at have et bedre immunsystem, end Aurelia havde. Som sagt, så er den her spanske syge, den kan medføre meningitis og lungebetændelse, og man kan blive træt, og man kan hoste. Man hoster helt vildt. Det ligner jo de symptomer, vi kender fra i dag. Vi har masser af journaler, der er skrevet ned om den spanske syge, oplysninger og ting og sager. Og her der er et billede af nogle læger, som jeg har læst, kæmpede virkelig en kamp mod den her sygdom, og de arbejdede dag og nat. Det kan måske være årsagen til, at maskerne sidder sådan lidt forskelligt, det ved jeg ikke. Men det har simpelthen været dagens helte, man har haft dengang. Det var en ualmindelig hård sygdom, og det kan man også læse i aviserne. For der har været, hvis man går ind og ser på de gamle aviser, så er der masser af annoncer og artikler, der beskriver om, hvordan familier ligger syge hjemme i hjemmene. Her for eksempel er det arbejdsmand Bertel Pedersen, der mistede sin 4-årige søn, sin 18-årige søn, sin hustru. Og så er han også selv meget syg. Og så er der 5 børn tilbage, hvoraf de 3 var ukonfirmerede. Og hvem skulle nu tage sig af dem? Fordi før i tiden, når man var konfirmeret, så var det ud at tjene, så kunne man klare sig selv. Men her, det er børn, der ikke er konfirmeret endnu, og de her bor stadig hjemme. Hvem skulle forsørge dem? Det er jo simpelthen det store spørgsmål. Og det er jo hårdt for sådan en familie, kan man sige. I byen Høsten, der har vi det nogenlunde det samme problem. Der er det januar 1919. Den spanske syge gjorde i januar 5 små børn fra Høsten forældreløse. Først døde deres mor, Inga Marie Nielsen, og i starten af januar. En uge senere døde deres far, han var teglværksarbejder, Hans Nielsen. Og så har vi Jens på 8, Karen på 6, Knud på 5 og Gerda på 3. Og Anna på knap 2 år. Der står så i det her, at deres farmor og ugifte faster boede i Haslev, fordi Høsten ligger nede ved Haslev. Og så vidt det kan ses ud fra de her dødsannoncer, når man læser, og fra folketællinger, hvis man sammenligner dem, så kommer børnene til at bo hos farmor og den her ugifte faster. Men det er jo en hel familie, der bliver splittet ad. Er der nogen af jer, der har spansk syge aner i slægten? Ja, der var et par stykker. Her er det postekspedienten og far til 6. Et af epidemiens sidste offer her på egnen blev postekspedient Peter Thysen fra Haslev,
47 år gammel døde han på sygehuset af spansk syge og lungebetændelse. Han var så heldig, eller ikke heldig, men han var en af dem, der nåede hospitalet og måske fik lidt bedring, og så slår det til, og så dør han alligevel. Han efterlod sig ikke kun sin kone, men også 6 børn, der alle sammen var under 10 år gamle. Og den yngste var kun 1 måned. Og så står der i denne her lille annonce, der står, at denne her søn, den yngste søn, han blev døbt, og han kom jo selvfølgelig til at hedde Peter efter sin far. Ja. Så har vi en afholdt husmandskone, og der kan I se nogle af de der arkivale typer, man kan finde, ud over det, man kan finde i de her aviser. Den 52-årige husmandskone, Sofie Olsen fra Lysholm, eller forstår du, Lysholm i Tøjstrup, dør på Haslev sygehus efter 13 dages indlæggelse. Hun blev indlagt, fordi hun ikke fik pasning. Ifølge patientjournalen lå hun hjemme, stærkt døsende, næsten i kollaps, sejlende i urin og fæses uden egentlig pasning. Man kan se af den her dødsannonce, at hun havde familie og var afholdt, så hvordan kunne det gå så galt? Hendes familie selv sørger for pasning af hende. Var naboen bange for at blive smittet? Jamen, vi ved ikke, hvad der er sket, eller om naboer også har været syge og lignende. Men manden har i hvert fald skrevet i de her annoncer, at hun har været hans kone, og han takker for deltagelse ved begravelsen og lignende. Så noget må der have været. Nogen må der have været hos hende, men det kan jo også være, at manden har været syg og senere er blevet lidt rask. Vi ved det ikke. Men det er da en drabelig historie. Naboens lille Karen. Sygdommen ramte hele familien hos Lars Larsen. Alle 4 medlemmer lå i sengen. Henrik Pedersen, der var nabobarn til familien, husker. De 3 af dem overvandt sygdommen, men lille Karen døde. Det gjorde et meget stærkt indtryk på os børn. Nok havde vi før mødt døden, men der havde det altid været gamle mennesker. Men at et barn på vores alder kunne dø, det var næsten ikke til at fatte. Jeg kan tydeligt huske den dag, mor kaldte på os, og vi stod i vores gangdør og så ligevognene køre bort med lille Karen. Det må virkelig også have været hårdt, ikke? Tænk at opleve. Tænk, hvis det var jeres nabo. Man så børnene køre væk. Og sådan kan man blive ved at finde de her historier i aviserne, hvis I går ind på noget, der hedder Mediestream. Det her, det er et lille udsnit af en stor avis, hvor det er ikke andet dødsannoncer, når man læser det. Det var simpelthen hele sider i avisen, der var dødsannoncer. Og det er min kære mand, og vores elskede far, og vores lille ældste søn, og vores lille Ejgil er død, osv. osv. Det løber lidt ned ad ryggen på en, når man ser det, ikke? Noget, som også ligner det, vi kender i dag, det er, at under den spanske syge, så lukkede skolerne. Børn blev sendt hjem. Først var der en forlængelse af sommerferien, som varede et par uger eller lignende. Og så startede skolerne op igen, og børn startede, men man blev syge igen. Og så var det diskussion igen om, skal man lukke skolerne, eller skal de blive ved at gå i skolerne? Hvad er bedst? Og der udtaler stadslægen i København, Axel Ulrik, at han i Politikken den 29. september 1918 blev afkrævet svar på, hvorfor skolerne stadig var åbne. Influenzaen raser mest i skolerne, men jeg råder ikke til at lukke, sagde han. At lukke skolerne nu anser jeg for et alvorligt indgreb, afslutter Axel Ulrik i det her interview. Det ligner lidt noget af det, vi hører også i fjernsynet. Skal man lukke skolerne nu, eller skal man sende hele klasser hjem? Eller hvad skal man? Så I kan se, at det samme billede tegner sig under den spanske syge, og så under det, vi har nu. Der står her, at skolen lukker mellem 14. august og 2. september, og så lukker de så ned igen 25. oktober året ud. Så de vælger alligevel at lukke skolerne nogle gange, 3 måneder. Et skoleår består 248 skoledage, så der var i 1918 kun 1883 skoledage. Og derudover blev 14 klasser lukket i yderligere 3 dage. Og så valgte man at tage alle de her
Jeg kalder det de sjove timer fra. Ud af skemaet, historie, geografi og naturhistorie og fysik. Og så mente man, at det at lære dansk og regne, det var faktisk det, man skulle. Det er jo også vigtigt at kunne læse og skrive og regne selvfølgelig. Men jeg synes, at det må have været en hård skolegang for de her børn. Jeg har selv en dreng på 15, som har været lukket ned og siddet og lavet arbejde på computeren sammen med sin klasse. Hele fra marts måned og ind til sommerferien næsten. De nåede lige at være i skole i 3 uger, så havde de sommerferie. Så det har været et hårdt forår også for dem. Men de er stærke, og de klarede det. Men jeg tør slet ikke tænke på, hvis de også havde haft kammerater, der lå og døde undervejs, ville de så have klaret det lige så flot, som de har gjort det nu. Det tvivler jeg rigtig meget på. Der er også en diskussion her om, at i Vejle, der gik genåbningen jo heller ikke for godt. Man åbnede for tidligt, og så blev de syge, de her elever, og tog hjem, og så fik de smittet familien. Og så på den måde blev det faktisk mere voldsomt, end man havde forestillet sig. Man vidste ikke rigtigt, hvad det var, man var op imod, fordi man kendte jo ikke den her bakterie, som den spanske syge egentlig havde forårsaget. Men man forstod, at karantæne, isolation og rengøring, det var det, der skulle til for at holde noget af det her spredning af smitten nede. Det var det eneste, man kunne sige til folk, gør det, for så hjælper det. Vi kender jo som sagt også, som jeg lige fortalte, skolen lukket. Skolen bliver lukket under covid-19. Og så kom der også en masse bekendtgørelser for politiet undervejs. Og det var sådan noget som, at man måtte ikke gå til baller, man måtte ikke gå på dansekurser, man måtte ikke gå på danserestauranter, som var noget, som der var dengang. Karnevaler måtte man heller ikke gå til, bazaar og tombolager og markeder. Teaterne var lukket. I dag må vi gå i teater, hvis der kan være en stol imellem. Og gymnastikforeninger er lukket. Teater var også lukket her hos os i starten, hvor der var flere af de her skuespillere, der lavede online teatershow, som man kunne klikke sig ind på og kigge. Så det er jo fuldstændig det samme billede, som det vi igen kender. Der er så mange paralleller til det her. Så var der det her, nu bliver det lidt mere humoristisk, nu bliver det ikke så tungt, fordi der var også alle de her gode råd mod den her spanske syge. Og det gode råd er jo selvfølgelig isolering af de syge, grundig rengøring og udluftning. Og så havde de overladning. Det var nogle læger, der troede på, at hvis man tappede en halv liter blod fra, så kunne man få det lidt bedre et stykke tid. De vidste godt, man blev ikke helbredt af det, man ville nok dø alligevel, men de fik det bedre et stykke tid. Så var der, man kunne lægge noget lungedræn, og så var der nogle af de her, der sagde, ryg nogle cigarer, så får I det bedre. Drik noget spansk konjak, og så kolde omslag. Det kan man så godt forstå, fordi hvis man har feber, så er kolde omslag jo også rigtig godt. Så har der været her en meget kreativ kunsthandler, der skriver, stort i avisen, middel mod spansk syge, så falder alle øjnene jo straks på denne her i avisen og tænker, jeps, nu har han fundet på noget. Og så skriver han med meget, meget, meget småt herunder, middel mod spansk syge, og så skriver han der, har jeg ikke. Så man skal sådan lige kigge, hvad står der med småt? Og det skal man jo huske, det skal man altid gøre, læse hvad der står med småt. Og så er der også en, der har den her, det bedste middel, til forebyggelse af spansk syge, er grundig rengøring med støvsugeren Nilfisk. Spansk syge, kongens bryghus, drik nogle øller, noget Maltrax, de forenede bryggerier. Og det er der også deroppe, Reform Maltrax. Så måske handlede lidt om, at man skulle lindre sine smerter lidt med det her. Jeg har på computeren en database, der består af 14.428 familie og slægtninge og så videre. Og så, mens jeg sad og lavede det her, så tænkte jeg, kunne vi egentlig, hvor mange af dem, der i den her database er døde af spansk syge, eller bare i de her år, 1917, 18 og 19 og 20, eller ikke 17, 18, 19 og 20. Og det prøvede jeg så at slå op, og den kunne lige være på en side. Jeg har 15 døde
i 1918, inklusiv Aurelia, 15 døde i 1919 og 16 døde i 1920. Jeg ved, at der er en til, der er død af spansk syge, men resten har jeg faktisk ikke været inde og undersøge, hvad de døde af. Men jeg tænkte bare, det der med at se de årstal og se, hvor mange døde der egentlig. Så det næste, jeg skal hjem og gøre her i weekenden, så de skal ikke regne med at få noget mad hjemme hos mig eller noget, det er, at jeg skal finde, hvad de her mennesker de døde af. Døde de virkelig af spansk syge alle sammen? Jeg ved det ikke, men det må jeg prøve at finde ud af. Er der nogen af jer, der har databaser over dem, I taster ind, så kan man jo prøve at gøre det samme. Jeg prøver en Cecil Quist, hedder det. Men man kan jo bruge, man har jo mange forskellige, ikke? Men jeg tror godt, at i alle programmerne, der kan man gå ind og se, hvornår, og sætte ind, hvornår er de forskellige døde, ikke? Og så finde årene, og så prøve at se. Altså lidt pinligt over, at jeg også ikke har, meget få af dem har jeg, hvor de døde. Man kan også se alle de tomme pladser, ikke? Så der er lige noget arbejde, der skal laves. Lægerne, de skulle indberette, hvad folk de døde af, og de skulle også indberette, hvis de døde af den spanske syge eller lignende. Og i maj 1919, så fik Sundhedsstyrelsen rigtig mange svar fra lægerne, for der sendte de nogle spørgeskemaer ud til dem, hvor de ligesom skulle fortælle, hvor mange har du i din, jeg ved ikke om det hed klinik dengang, eller dit hus, eller dine patienter, der er døde af spansk syge. Og de her spørgeskemaer, de er lagt online, så det kan man faktisk gå ind og kigge i og finde den læge, der var, for eksempel der, hvor Aurelia hørte til. Og der kan man så få indblik i, hvordan boede de, hvordan var sociale sammenkomstninger, skolelukninger, og hvad betød det egentlig for, hvor meget den her sygdom blev udbredt, og hvordan blev den her sygdom? Hvordan var smittekilderne, kan man sige? De her kan man finde inde på det, der hedder Arkivalie Online, det hedder kortlink.dk, og så den her. Og I skal nok få, hvis I har en eller anden side, så skal I nok få alle de her links til et eller andet. Her er der et spørgeskema, som er fra den 6. november 1918, og der står bare lige lidt, der står en hel masse på de her tre, han svarer på. Men det, der handler om, det er, at patienten var snedker med mange svende og nogle lærlinge. Sygdommen sages at findes i flere af svendenes hjemme. Jamen, desuden bor han i den samlede landsby Fare, hvor det siges at være spansk syge i mange hjem. Jeg har derfor ikke haft grund til at formode noget ud over fra et af de mange hjem. Han kommer ikke med så mange oplysninger her, og heller ikke i de her svar, men andre læger, de skriver sider op og sider ned, hvad det er, de har oplevet i deres praktik eller deres patienter. Og det kan man gå ind og læse og prøve at lede. Og det ligger inde på Arkivalie Online, og man skal ind på det, der hedder DAISY, men der er sådan nogle links, kortlink hedder den, og så kommer man direkte ind på det, og så kan man trykke på de der grønne knapper, og så kommer man ind til selve registreringen. Mange af de her dødsskemaer, eller hvad man skal sige, spørgeskemaer, eller dødsattester hedder det. De er ikke udstedt af læger. De er udstedt af ligsynsmanden eller lignende, som kunne anføre denne her dødsårsag. Og derfor er Sundhedsstyrelsen har antallet af dødsfald på landet ud fra, hvad dødeligheden var i købstaden. De har simpelthen beregnet ud af, at hvor mange døde har man inde i købstederne. Jamen så har man så og så mange døde ude på landet, fordi det ikke var lægerne, der udfyldte det. Og et andet problem, det var, at hvorvidt dødsårsagen lungebetændelse skulle kategoriseres som følge af en influenza eller ej, for det var jo en af følgevirkningerne til den spanske syge, det var, at man fik lungebetændelse. Så man vil i mange af de her dødsattester ikke se, at der står, han er død af den spanske syge. Der vil stå, død af lungebetændelse. Og det vil så være i de år der, ikke? Og så må man formode, at det er jo den spanske syge, de dør af. Dødsattesterne, de ligger også online på arkivalieonline.dk. Og der går man ind i basen og finder dødsattester, og så finder man om byerne, om man bor på landet eller en købstad eller lignende. Og så trykker man sig ind der, hvor man bør være. Hvis jeg skal finde Aurelia Marie Claudia Nielsen,
så skal jeg gå ind under Odense, fordi hun døde jo på højskolehjemmet i Odense, og så trykke sig ind, og så skal man lige sidde og taste, at åbne nogle stykker af de her, for at, ligesom at komme frem til datoen 17. november. Og så vil det så komme frem. Og ved hende, der står der så også, at hun er død af lungebetændelse. Der står ikke, at hun er død af den spanske syge, men i familien, der ved vi jo, at det er den spanske syge, hun er død af. Dødsattesterne ligger også fra Odense på Fyn. Dem kan man finde her, og det er slægtsforskerne i Odense, som har siddet og sørget for at få alle dem lagt ind her. Så har man nogen fra Fyn, så kan man gå ind og tjekke dem herinde også. Og der kan man så på samme måde trykke sig ind. I Aarhus Stadsarkiv, der var ca. 60.000 indbyggere i 1918. Og igen så beroligede den her kredslæge med, at bare tage det roligt, sygdommen er ikke så farlig. Hvilket skulle vise sig ikke at være korrekt. Den spanske syge var nemlig ikke blot usædvanligt smitsom, men også usædvanligt dødelig i Aarhus. Den spanske syge var unge mellem 20 og 25 år, der døde, og beregningen viste, at godt 40% af Aarhus indbyggere blev smittet af den spanske syge, hvoraf mellem 500 og 800 af disse de bukkede under. Og hvor kan man så finde noget om de her i Aarhus? Det kan man her, hvor der er frivillige, som har siddet og tastet dødsattester og patientjournaler, kan man finde skattemandtalslister, og hermed kan man få et helt billede af, at den her sygdoms vidtrækkende konsekvenser. Og det kan man se på i Amtssygehuset her på Kommunehospitalet i Aarhus. Der kan man finde nogle figurer, hvor der står, hvor meget efterhånden de er, der bliver syge og dør per uge. Og der kan man igen se, de topper og de går ned. Men der, hvor man kan finde patientjournalerne, det er her. Og man skal bare søge patientjournaler Aarhus, så kommer de også frem. Og der er indtastet ca. 3.279 patientjournaler. Og det er jo ikke bare én side. En patientjournal kan jo godt være flere. Men man tager og taster det vigtigste informationer ind. Og det kan se sådan her ud. Det kan være sådan ligesom dem herovre. I første omgang, så det som jeg siger, der er 3.279 journaler, men sammenlagt er der 17.394 sider. Så der er noget at gå i krig med at kigge. Og det er notater som røntgenbilleder og temperaturkurver og lignende. Og her kan man så også læse, at en af dem, jeg trykkede ind på her, det var sygeplejersken Dora Balslev på Aarhus Amtssygehus, der døde af influenza den 20. december 1918. Og det kan man jo læse herop. Men hun har været indlagt en gang før. Og det kan man se her den 18. i 11. Så hun har måske haft nogle symptomer på. Først at være lidt syg, og så blev hun indlagt. Og så havde hun det faktisk meget godt. Og så bliver hun skrevet ud, men så bliver hun indlagt igen og går hen og dør. Der er lavet sådan inde på de her journaler, at man kan, hvis man har et ens ane eller slægtning eller lignende, og har et billede af den her person, så kan man uploade billedet. Jeg var inde og kigge, der var ikke så mange, så jeg kunne ikke rigtig finde nogen. Her er der 12 gode råd fra Sundhedsstyrelsen. Den har I måske selv set på nettet, eller fået frem på Facebook, hvis I er der. Den dukker jævnligt op. Det er en plakat, som kom på gaden midt i den anden bølge af den spanske syge. Og når man læser de her ting, som der står, så står der, iagttag den størst mulige renlighed. Hold hånden for munden, når de hoster eller nyser. Pas på, at ingen hoster, nyser eller taler ind i ansigtet på dem. Hold telefontrakten ren, særligt hvor den bruges af mange. Sørg for god udluftning af værelserne. Hold de raske så vidt muligt borte fra de syge. Undgå unødvendig besøg hos de syge. Stå ikke for tidligt op efter sygdommen. Undgå steder, hvor mange mennesker er samlet. Udsæt større møder og forsamlinger. Kør ikke mere end nødvendigt i sporvogn. Sørg for, at børnene er så meget som muligt ude i fri luft.
Det minder jo rigtig meget om alt det, vi gør i dag. Ikke? Vi har bare ikke nogen telefontragte. Vi har mobiltelefoner, som skal rengøres. Vi kører ikke i sporvogn, men vi kører i busser og tog og færger. Så det minder jo rigtig meget om det, vi gør. Så man kan jo faktisk sige, at vi kan bare hænge den plakat op en gang til. Men Sundhedsstyrelsen har jo lavet den her fine, og vi kan ikke se det her, men den er faktisk fint blå. Og der står så fem...